om internet stadig findes. Ja, altså internettet, det er jo det store fede lige nu, ikke? Men altså engang så var hestevognen jo også det store fede. <laughs> ja. Så um, altså der sker jo mange ting lige nu. Uh, en af de ting, som som jeg uh, er meget besat af lige nu, det er uh, hvordan informationssamfundet kommer til at fungere, når der kommer kunstig intelligens. Og lad os nu sige at øh, hvis vi taler om, hvorvidt internettet findes om ja. 10-20 år, det er det, der er. hvis øh, din mobiltelefon bliver et selvtækkende individ, øh, som måske, den kan godt være, den kommunikerer, men så kommunikerer den måske med enheder tæt på den, eller dem den lige har brug for, så behøver man ikke alle de der protokoller og systemer, som internettet består af. Så, øh, så tænker, øh, tænker hver maskine selv og tilegner sig viden, som den husker for evigt. Øh. Ja, så, så internettet, sådan som vi forstår det i dag, kan jo eksisterer ikke ja. <laughs> med kunstig intelligens. Men, øh, men der bliver selvfølgelig stadigvæk kommunikeret. Det er så bare spændende at, at tænke på, hvordan det kommer til at kommunikere. Øhm, bare sådan noget som det, at teleudbyderne i dag, de har. Det er dem, der sådan står for internettet. Ikke? Mm. Øhm, jeg kan godt forestille mig, at internettet var bare sådan en ting, der flød rundt. Yeah. Altså sådan nogle satellitter, som som autonomt måske gjorde ting muligt, ikke? Ja. og som, hvor enhederne de, de, i sig selv også var, var selvtænkende. Er det ikke også i dag at sende nogle satellitter op og give verden internet? Jo, altså jeg ved ikke lige detaljerne om det Nej, der. Men er altså, der ikke noget med det? Jo, der er allerede nu øh, virkelig, virkelig mange af de der satellitter, som gør det muligt langt ude i øh, ingen mands land at ja. kunne få internet med høj hastighed. Ja. Det er sygt nok. Ja, det er sci-fi. Og ja. det er der mange ting, der er lige nu her øh, med... med med al den grønne omstilling og sådan noget, øhm, hvor der er nogle teknologier, som før har været totalt sci-fi, ja. som, som nu er sådan, jamen, øh, skal, er det det, vi skal regne med? Mm. Øh, for eksempel øh, fusionskraft, i stedet for fission. Mm. Øh, det, det har jo været totalt sci-fi, og det er da noget, som jeg tænker, jamen, øh, det kunne da godt lade sig gøre. Øh, og, øh, og lige nu der er det jo vind og sol, jeg synes er meget sådan, det er det, man satser på, og det er det, de store øh, energiselskaber de laver, vindmølleparker og solcellepakker. Mm. Men, men sådan noget som bølgekraft eller øh, brændt teknologi. Øh, det er jo nogle ting, som vi, vi slet ikke øh, tænker nok ja, over. Det er uh, dark horses i det game, der er i det ræs, der ja. Vi skal jo snakke med Michael Henriksen, som er direktør for Wave Piston, her den 29. april som netop er i gang med en af sådan måske en af verdens førende øh, bølgeenergi-projekter øh, ja. op i Norge hvor de prøver at, at lige kommercialisere bølgeenergi, men det er jo sindssygt svært, det, det jeg kan forstå det, er sådan, ja. det er, fordi det, problemet er saltvand. Det er grundlæggende problemet, ikke? Det, er, det, ødelægger. At det, det ødelægger bare alt hvad det kommer i kontakt med. Det ved du nok selv Og sådan som øh, håndværker og så videre. Altså at det er jo. bare noget lort. Ja. Hvis du har noget materie, og du har noget saltvand, så vinder saltvandet. <laughs> og derudover så med bølgeteknologi, det, det er anderledes end, end sol og vind. Sol og vind virker sådan lidt simpelt, ikke? Mm. Æ, vi ved selv, når vi puster på sådan en, øh, en lille papirsvindmølle, øh, så, så drejer den rundt. Sådan er det bare ikke lige helt med vand, for det bevæger sig alle retninger. Mm. Æ, og det er nogle andre kræfter. Altså vand er jo tungere end luft. Æ, så, så de forskellige bølgeteknologier, jeg har set, når jeg er sådan surfer på internettet. Mm. Det er det er sådan noget, at øh, enten går det op og ned, eller sådan, der kommer en bølge ind, for eksempel, som så skubber til en luftsøjle, og så bliver stemplet presset op og ned. Mm. Eller man har sådan nogle slanger, der ligger i overfladen af vandet, øh, og, og udnytter øh, bølgernes ja, de synlige bølgers en, energi. Men der er jo også øh, strømme under vandet, øh, mm. som vivler, altså runde bevægelser, og også op og ned bevægelser. Så der, så der findes rigtig mange forskellige måder at udnytte den energi på. Mm. Men sådan som jeg har kunnet forstå det, at det var meget svært at lave noget, der holder, fordi det er nogle kæmpe store naturkræfter. Ja. ja, det er det. Altså man skal også være klar netop, altså det der med at planlægge på nogle ekstreme øh, forhold på vandet. Altså ja. en ting er at forberede sig på en orkan på land, en anden ting er at forberede ja. sig på en orkan i vand, ikke? Altså. Ja. Men jeg, jeg, har også stukket sygt meget over det her med vandenergi. Jeg var inde og, og læse om øh, den norske øh, vandenergi. De har jo, jeg tror det er sådan 99 procent eller, eller sådan noget af deres elektronik. Og så tænker jeg, og, og, det som det virker til at være humlen ved det, og nu må du uddybe eller fortælle, hvad der er forkert i det her, men det er, at det er sådan topografien ved landet, der gør det unikt. Altså det, at det er så højt, så der er rigtig mange vandstrømme, der går nedad. Det er det, der egentlig essentielt gør det. Fordi jeg fik den tanke her forleden. Hvorfor er det, vi ikke bare graver sådan kanaler ind i Danmark, og så lader havet ligesom løbe ind i dem, du ved, ja. sådan at vi får den der strøm af vand, vi så kan udnytte. Men det, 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 er det fordi, det simpelthen er bare fladt, at det ikke kan lade sig gøre? Eller sådan? Hvorfor er det, at vi ikke bare graver ned? Sådan? Ja, øh, ja, det ved jeg for det første ingenting om, men når du lige fortæller <laughs> det der, så lyder det sådan lidt ligesom, hvis du tog øh, Jylland, og så gravede en kanal fra Vestjylland til Østjylland, ja. så du gik fra Østersøen til Kattegat, mm. øhm, og så ligesom du kunne udnyt udnytte den forskel i mm. højde. Ja. Fordi vand, Altså, havet er jo ikke den samme højde. Øh, altså, det kan være, at der er en en meter højere vand i Østersøen, end der er i Kattegat. Og den forskel udnytter du så med en kanal ja. på, på 300 kilometer. Ja. <laughs> der skal virkelig mange kræfter til, og det er også det, jeg har forstået ved, ved Norge, at øh, det, altså, de har bare mulighederne for at sætte nogle gigantisk øh, store højdeforskelle op. Øh, og så udnytte det tryk. Fordi også det der med, med vand, det er, at uh, uanset om du har et hav, hvis det så kun er uh, 1 cm dybt det hav, hvis det så er gigantisk stort, mm. så er der stadigvæk det samme tryk nede på 1 cm. Hvorimod hvis du har uh, et shotglas, som er uh, 2 kilometer højt, så har du et gigantisk tryk nede i bunden af mm. det shotglas. Mm. Uh, så, så det er det, der, der gør det der højdeforskellen. Hmm. Jeg Ja, ikke også, Og jeg ved ikke noget om det. Nej. Men jeg lyder virkelig, som om jeg ved altså, noget det. Er om det. Virkelig, det er virkelig imponerende, det der. Det, det er, er, du også dejligt. god til. Ja, ja tak. Ja, tak. <laughs> det, er, det, er godt at se dig, Vilas. Det er fucking længe siden, Ja, yeah. må man sige. Hvor længe siden er det egentlig? Jamen, jeg kan ikke huske, at jeg har set nogen mennesker siden virusen, den det, øh, gav mig en undskyldning for at jeg ikke at se nogen. Ja, er det, har det været? Har du nydt det? Jeg har, har været, været hjemmegående. Øh, så I lang tid. I, I lang tid, ja, to år. Jeg mm. har en søn på to år, og jeg har været hjemmegående i to år. Og han... Øh, Jamen, jeg forstod ikke, hvad der var på, på radio og nyheder. Og, altså, hvorfor folk de flippede sådan ud? Fordi jeg havde det bare stille og rulle derhjemme. det eneste, jeg laver til daglig, det er, at jeg går ned i Netto og køber noget mad. Så Men jeg går jeg hjem igen. Er du deprimeret, mand? Altså, jeg fatter altså, det, det, ikke. Det lyder faktisk lidt, det lyder faktisk lidt som om, at jeg er deprimeret. Ja. <laughs> I, en, hvis man kan være deprimeret og, og glad samtidig, ja. jamen så er det. Så er det. Ja, okay, ja. du har simpelthen det der ene depressionssymptom, der hedder nedsat aktivitetsniveau. Ja. Og resten har du ligesom formået, det er meget fedt egentlig. Ja. Fordi, du, nu, nu, bliver jeg, nu bliver jeg nødt til bare komme Jeg lå sådan, og tænkte i går nat, og oh, nu skal jeg snakke med Villas i podcasten i morgen, og hvad skal jeg sige til ham og sådan noget der. Og ja, det, fordi det, det første, der poppede ind i mit hoved, da jeg tænkte, det, det var, at du var egentlig sådan lidt min første mentor. Det, jeg tænkte over, det var, det var det, der kom ind i mit hoved. Det er faktisk det, du ved, udover at du er min gode ven, ja. så er du også, tror jeg, den første person, jeg på en eller anden måde så som en mentor. Og som jeg også følte behandlede mig lidt på en, på, altså øh, i ordets allerbedste forstand, som et eller anden form for, du ved, sådan en øh, elev. Eller sådan mm. jeg kan huske, kan du, jeg kan huske den måde, jeg mødte dig på, jeg har, og jeg har bare lyst til at fortælle en fortælling, fordi den er så, øh, når jeg tænker over, tilbage på det øjeblik, eller den episode, så har jeg det som om, at det var en af de der ting, de der afgørende øjeblikke, der for evigt ændrer ens liv. Men man kan først se det, når man er sådan kommet lidt videre i sit liv. Og det var første gang, jeg mødte dig. Det var, øh, og det er jo sådan, hvad, det er sådan ved at være 5-6 år siden eller sådan noget nu. Hvor jeg, jeg var lige blevet færdig på gymnasiet, tror jeg. Det var den sommerferie, jeg var blevet færdig på gymnasiet. Og så var jeg i sommerhus med min øh, søster og min far. Og så kommer min søster hen til mig og siger, Øj, æh, Asbjørn, skal du lige med ud på Mols, hvor der er sådan en øh, festival, eller sådan, og hun begynder at vise mig at den der Skarsø Festival hjemmeside. Og jeg kigger bare på det, og jeg tænker, fuck, det ser amatør ud, det der sådan, <laughs> det her, det er jo helt geeky. det her, det skal jeg slet ikke bruge min tid på, du ved. Og jeg sådan, jamen, jeg var jo bare, du ved, en bedrevidende ung afghan knight, og nu er jeg bare en afghan bedrevidende ung mand. Men, så på en eller anden måde, så får hun mig ligesom med sine oratoriske evner overtalt til at tage med derud, og vi tager op et, bare en genbrug, sådan i Æbeltoft, der køber en sovepose, og sådan, okay, jeg sted, du ved. Og så kommer jeg derud på Skarsø. Og, og, altså, det, det var så mega vildt at komme derud for mig. De mennesker, jeg mødte derude, og dig, måske særligt, men også Anna af et eller andet grund, står meget klart for mig. Sådan den måde, jeg blev mødt derude på, sådan som en ret ung mand, men alligevel følt at jeg blev taget ind på en virkelig kærlig måde, men også at du var der som sådan en form for øh, fucking, jeg ved det ikke sådan en karismatisk høvding, der ligesom bare fik det der show til at køre rundt. Altså jeg blev bare fuldstændig sådan fascineret. Jeg havde aldrig set noget lignende i mit liv, du ved. Og jeg var bare sådan det her. Kan man også være på den her måde? Sådan, det, det var det der. Jeg tror det var det, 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 det der er for mig. Sådan, det det der kommer til der, der gør, at gøre det har betydet så meget for mig. Det var sådan det var første gang, jeg oplevede, at der var et fællesskab, en større gruppe af mennesker, et fællesskab rent faktisk, som jeg virkelig kunne se mig selv i, som jeg virkelig sådan følte, det her, det var, det var noget, der var fedt. Og det, ja mand, det følte jeg bare, jeg havde nødt til at have brug for at sige til dig, at det har virkelig betydet virkelig meget, tror jeg, for mit liv, at jeg mødte mød det fællesskab, men nok i særdeleshed, at jeg mødte dig, og at jeg på den måde fik lov igennem de senere festivaler og få lov at ligesom lave lidt mere sammen med dig, og ligesom kunne gå rundt og lære af dig, og blive inspireret af dig, og sådan... Og så er det bare mærkeligt, fordi så ser jeg dig nu, to år, inde i din øh, hjemmegående periode. <laughs> og så er det bare sådan, hvor er Villas henne, mand? Sådan, hvor er Villas, der løber rundt med sin øh, blå kæledragter, og svinger takstokken, og, og går derhen, og går derhen, og går derhen? Altså, det synes jeg bare er vildt, mand. Sådan, hvad, ja, hvad der lige er sket der, sådan... Ja... Altså for det første, så vil jeg gerne sige øh, i lige måde. <laughs> øh, fordi øh, da, jeg, øh, da jeg mødte dig, da du kom derud, der tænkte jeg, ham der, ham kan jeg bare få til at gøre hvad som helst. <laughs> og så fik jeg dig jo til at stå for, for en hel festival. Og du havde aldrig nogensinde øh, håndteret øh, frivillig eller øh, blevet pisket på den måde, som jeg piskede dig. Øh, og jeg er ikke særlig flink, øh, når jeg pisker folk siger folk. Jeg synes selv, jeg er mega flink at tage hensyn til, hvad de kan, og hvad de ikke kan, og alt sådan noget. Men jeg beder folk om noget. Altså, jeg, jeg tænker ikke, om. jeg gider ikke lige øh, give dem en opgave. Altså, hvis jeg stod og tog opvask, når du kom hen og sagde, øh, er der noget, jeg kan med, så skal du bare endelig sige til. Så vil jeg ikke sige, nej, nej, det er lige meget, jeg tager den. Så vil jeg sige, ja, her. ja. ja, ja. <laughs> øh, og, og det er måske det, du tænker, øh, er det der karismatiske, øh, jeg, jeg er ikke særlig god til for eksempel at skrive jobansøgninger. Jeg får aldrig svar på dem. Mm. Og øh, hvis jeg skal forsøge at lyve nogen til noget, eller overtale nogen til noget, så har jeg gigantiske besværligheder med det. Mm. Men, øh, men hvis folk de, øh, de mangler en opgave, altså, så giver jeg dem en opgave. Og, og jeg elsker at være del i et team. Netop fordi, at man kan pingponge op imod hinanden. Den eneste ting, man ligesom skal igennem, det er, at man skal lære hinanden at kende. Så, så det bedste team, det er, hvor man lige bliver introduceret til hinanden først, og så, øh, og så kan man bare gå i gang med at... Og, for, øh, og det er jo enormt tillidsvækkende, at nogen giver en en opgave, synes jeg. Mm -hmm. Æh, og, og det, jeg har oplevet med, med mit øh, foreningsarbejde, det er øh, også at se julelyset i øjnene på folk, når de øh, gør noget, de troede, de ikke kunne. Så jeg, ja, det, jeg er rigtig god til, og også det, jeg, jeg er slemmest til på den måde, det er, at jeg jo bare beder folk om noget, om de kan det eller ej. Øh, men så sørger jeg for, at de har de informationer og værktøjer, altså der skal til for at kunne det. Så jeg siger ikke bare, få lige køkkenet til at hænge sammen. Øh, jeg introducerer dem til, hvor alle tingene står, og tidsplaner, og nærmest også ned til, hvor mange milliliter, der skal i øh, opskrifterne, osv. Og det, det er noget, jeg virkelig også elsker, det er at lave sådan en projektplan, som er vildt detaljeret. Altså sådan, hvor man har det overordnede mål, delmålene, helt ned til sådan noget med øh, åbne den her skuffe og tage den kniv, der ser sådan her ud, op altså sådan. Mm, mm. <laughs> ja. øhm, og, og det er også det, som, som, jeg, som jeg håber, altså det er mit hjertebarn lige nu, ud over min søn, det er øh, at lave et system, der kan håndtere øh, projektplaner, øh, uden at det skal være sådan en gigantisk Excel-ark, som er svært at, at hvis man sætter sig ned og skal overtage det her excel ark så er det jo kun mig, der forstår det excel ark Så jeg er i gang med at prøve at udvikle et system, som, som, kan, øh, som kan, som alle kan forstå, og alle kan bruge, men uden at det er svært at, okay. ligesom, at komme i gang med. Så det er lidt ligesom uh, Google er den allerbedste søgemaskine, ikke? fordi mm. uh, at, uh, det er bare en uh, stor firkant. Du kommer ind på en hjemmeside, så er der en stor firkant, hvor du skriver noget i. Og du skriver, det er lige meget, hvad du skriver. Du skal ikke lære først, mm. øh, hvordan man skal søge. Du skal ikke skrive en eller anden mærkelig, kompliceret kode, med en masse spørgsmålstegn og øh, dollartegn og, og parenteser og sådan noget. Du skal ikke lære at programmere, før du kan bruge Google. Du skal bare skrive, hvad du har, har brug for, og så øh, arbejder der er en masse teknik bagved. Og det, det er jeg så i gang med, det hedder så Hypernet, og det mm. har jeg talt øh, mere om end noget andet. <laughs> mere end dit barn. Ja, mere end jeg taler om eller med min søn. Og ham, <laughs> <laughs> og ham taler du faktisk en del med. Ja. Selvom han er, ja. Men, ja. Og jeg kan sagt, altså bare for lige det der med sådan, at essensen for mig af Skarsø var nemlig, og jeg tror måske også, det der var det, der tiltrækker mig så meget ved det, det var, at der var den her grundlæggende tanke om, og det er noget, du også har sagt mange gange, som jeg synes er, er så rigtigt, det er, vi skal ikke lære hinanden at kende først. Først arbejder vi sammen, og igennem den proces, det er at løse en opgave sammen, så lærer vi hinanden at kende. Ikke? Okay, det lyder jo faktisk, som det omvendte af det, jeg lige sagde. <laughs> okay. Ja, du, men, sagde, det er godt, men det kan godt være, jeg har sagt du, det. Du, det er fordi, du sagde, du, jeg ved godt, du sagde du ved, det eneste, vi skal, det er, at vi lige skal lære hinanden at kende. Ja. Og jeg tror også, hvad du men, men jeg tror, det du mener med det, du må jo sige, hvis jeg tager fejl, det er vel et eller andet sted sådan lidt en overfladisk sådan, du ved, udveksling altså sådan ja. af information, hvem er jeg, bla bla bla. Jeg kan hjem, jeg det, til. Det er Men jeg mener bare, at rent faktisk at, at bygge en relation op til et andet menneske, altså på en ægte måde, at bygge et bånd med et andet menneske, at det sker ved at lave noget sammen. Ja, ved at, helt at gøre hun. noget jo. sammen, ved at løse en opgave sammen. Det har jeg sagt. Ja, Og det er det der, og det er jo det, jeg synes, der var tror jeg, jeg, synes der var så sygt ved, ved Skarsø, det er, at der var ikke for noget bullshit omkring den filosofi, at det var sådan, at vi er her for at gøre noget. Vi er her for at arbejde. Det var det, der var så vildt ved det, var. det var, at den måde, at du sådan glorificerede Øh, arbejde på, uden at være marxist. <laughs> <laughs> ja, Jamen, jeg har også øh, haft mange konflikter med folk netop på grund af den holdning. Øh, fordi der er mange, når de øh, er, det er jo typisk i weekenderne, vi har haft de her øh, arbejdsfester, som vi kalder dem. Øh, så vil folk jo gerne øh, om morgenen sidde lang tid ved bordet og drikke kaffe og tage 10 ostemad og sidde og sludre om alt muligt. Måske endda åbne en avis og sidde sådan tilbagelænet. Men når jeg har øh, slugt min havgrød, så rejser jeg mig, og så siger jeg, nu går jeg ud og går i gang med det her, og så regner jeg med, at I bare kommer lige om lidt. Øh, og jeg vil gerne have, at øh, du gør det, og du gør det, og sådan noget. Ikke? Der har der været mange konflikter, fordi det er den, altså, det synes folk ikke er fedt at blive talt til på den måde, for det første. Og for det andet, så vil folk godt sådan øh, selv tage initiativ til de ting, de, de har lyst til at gøre. Altså, de føler sådan lidt, at de er på sommerferie. Så der, det er rigtigt nok, hvis der er sådan en skala, hvor det er fællesskab og altså sådan, lære hinanden at kende og kigge hinanden dybt i øjnene og, og snakke om noget akademisk. Og så i den anden ende, hvor man bare stiltigende går ud og hugger branden. <laughs> og, Fordi det her, det ja, så er vi nok mere derhenne <laughs> med mm -hmm. stiltigende. Og det er også en, en form for samarbejdsform, jeg virkelig elsker. Øh, også fra håndværksbranchen. Øh, noget af det, jeg, jeg nød allermest ved at være øh, håndværker, det var, at øh, man kunne aflæse hinandens øh, sådan kropslige tegn. Sådan, det der, det betød, øh, jeg går lige ned og henter nogle flere skruer. <laughs> mm. Æ, og man kunne sådan se på, på mester, om øh, om jeg skulle skynde mig, eller om jeg skyndte mig for meget, eller om, om jeg havde styr på, hvad for nogle opgaver jeg skulle gøre efter den her. Altså nogle gange, så kunne man gå i flere timer, uden at sige noget til hinanden. Andet end, øh, jeg går lige hen efter nogle flere af dem her, eller øh, den her skrue, den virker ikke til det her. Eller sådan. Du ved sådan... Mm. Men øh, men vi lagde for eksempel gulv i 17 huse hvor øh, den eneste det samtale vi havde det var om hvor, hvad det var jeg skulle gøre. At du skal skære dem til og det skal være lige der på midten af de der øh, lægter og, og da jeg så havde lært det og lavet de første to fejl eller et eller andet og blevet rettet af dem, så sagde vi faktisk ikke noget til hinanden. Så kørte arbejdet bare. Øh, og det er sådan en god pingpong. Det det kan jeg godt lide at måske er det også jeg samtaler dog også, mm. så hvis folk de sådan, stiller mig et spørgsmål, som de egentlig godt selv kunne regne ud, så bliver jeg lidt irriteret. Mm. Æh, især hvis ja. de så, efter jeg har forklaret dem en gang, stiller det samme spørgsmål igen, mm. så. <laughs> så laver jeg sådan et ansigtsudtryk, <laughs> ja, ja, ja. sådan seriøst. <laughs> ja, ja. Jeg føler også virkelig, at du er sådan en person, der på den måde, du siger bare, hvad du har lyst til at sige. Så der kan komme, du ved, hvis man en, en eftermiddag på stranden med villas altså det kræftede mig ikke til at vide, hvad der kom ud af det. Vi kan godt være, at vi kan ordnet formaliteterne, og hvad går du lige at lave, og er det sjovt med det? Men udover det, så bliver det bare sådan, øh, wow, prøv lige at se det der tankskib. Tankskib er jo faktisk smarte, fordi de, du ved, sådan bla bla bla. Sådan, du er sådan en form for, du ved, du er en asperger, bare uden sådan specialisering i viden. Du ved bare noget, du er bare interesseret i alt, sådan omkring der. Altså sådan, jeg mener ja. bare det der med, at du har meget den der sådan øh, intuitive eller spontane måde at forholde dig til verden på, sådan at det er virkelig bare sådan, du tager, hvad der er foran dig, og så fucking, er det det, det handler om? Sådan, der er, altså, nu, altså, der er ikke de der sådan, sociale koder for, hvordan vi lige bla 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 snakker til hinanden, og ikke, at jeg kalder dig Asperger, for det gør jeg på ingen måde. Okay. Men det er bare, ja, okay, måske lidt. Men, altså, we in the same ja. boat her, ikke? Altså, sådan, men altså, forstår du det? Hvad jeg mener med det? Sådan, jo, øhm, og det, det er vel den der, det er det, det er spektrum mellem øh, generalist og specialist. Ja. Altså, om man øh, er, gerne vil være hvid af øh, øh, en hel masse små ting, om helt vildt meget, eller helt vildt meget om, om én ting. Mm. Og et eller nogle få ting. Fordi øh, du er jo sådan lidt på det andet så. Øh, du, kan, du har jo sat dig ind i... Du kan jo arabisk. Ja, det kan jeg ikke. Overhovedet ikke. Nå, okay. Kun til... Nå, men, så det, det, er bare noget, du lader som Altså, jeg kan jo godt snakke lidt arabisk. Jeg kan godt sige ting fra Koranen, men jeg kan ikke åh. snakke arabisk. Ja. Jeg, har, jeg har måske... I det tilfælde havde jeg bare sat mig ind i, at Koranen var en bog. Ja, og så vil jeg gået videre i teksten. Okay. Jamen, jeg skal. Mere <laughs> så, mere, så det har du det også. Så måske er vi begge to generalister, men ja. du er lidt mere specialist. Ja, det kan være. Ja. det går være. Ja. Og derfor er det også ret slemt nu, hvor jeg er begyndt at programmere, at, øhm, at jeg, jeg kommer aldrig til at lære et programmeringsprog, fordi jeg bliver altid afledt af en masse andre ting, man også lige kan lære. Og det, det får jeg tit at vide af andre programmører, som: du behøver ikke at vide, hvad en eller anden ting betyder. Du kan bare. Om det virker eller ej. <laughs> altså, ja, ja. Hvis ikke det virker, så skal du ikke bruge det. Så skal du bruge noget andet, der virker. Og mm. øhm, ja, det er både fedt, og det er også ikke ja. fedt. Men det projekt, du har valgt, der hedder HypoNet, kan man så sige, der har du jo også virkelig formået at vælge et projekt, der gør, at du bliver nødt til at vide noget om alt det. Altså, ja. du kunne jo godt have sat dig ned og kodet en, du ved, den nye Mester Skin, for eksempel eller det nye Pornhub, ikke? Mm. Altså, det kunne du godt have sat den ned ja, det og lavet. det har jeg gjort masser af gange. Men, ja, men, men du, ved, du har også valgt på den måde at tage en opgave på dig, som sikrer, virker det til, at du bliver nødt til at være lidt en generalist, altså for ja. at kunne få det til at hænge sammen. Og Hyponet forener alle de ting, som jeg er god til, eller som jeg gerne vil opnå. Øh, måske ikke så meget det men... Jeg vil jo gerne lave hypernet sådan at man kan opbygge viden over tid. Man bruger hypernet bare til at pege på ting på en skærm og sige, hvad synes jeg om det her, eller hvad, hvad har jeg af spørgsmål til det her, eller hvad er mit forhold til det her. Og Google er jo fedt, fordi man bare kan sige, hvor meget er 2 ounces i milliliter, og så får man svaret. Men man kan ikke bruge Google til at spørge hvem er min bedste ven, eller øh, hvad, hvad, hvornår skal min bil næste gang have skiftet bremser. Den kan godt lede dig ind på nogle øh, autoværksteds hjemmesider, hvor der står noget om, om bremseskivers øh, holdbarhed, men ikke dit, dit specifikke øh, liv og din begrebsverden. Og det når man arbejder med, med frivillige, så skal man netop prøve at aflæse hinanden. Hvad kan du egentlig? Hvad, hvad er din begrebsverden? Æm, hvad kan jeg sætte dig til, som, som udfordrer dig, så, så du. Øh, øh, eller, men ikke udfordrer dig nok. Eller, hvad det ikke udfordrer dig for meget. Udfordrer dig nok til, at du kan lave det, men ikke udfordrer dig for meget, så du ikke kan gennemføre det. Æm, så det der med tilstrækkelig information, men ikke for meget information. Æm, både. Ja, det skal hygde. Og så øh, er der også det sproglige i det, at. Øh, jeg har jo en, en bachelor i linguistik, og øh, alt det, jeg har lært på universitetet, det kan man ikke øh, bruge til noget som helst andet, end, øh, end at finde ud af, hvordan laver man kunstig intelligens. Og, og den del af kunstig intelligens, jeg gerne vil lave, er noget, der tager udgangspunkt. Ikke i, hvad står der i en ordbog, men hvad betyder ordene for dig, altså for den, der skriver dem. Så når du øh, siger, at øh, jeg hopper op på slæden, så kan det være, at det er en... Øh, rensdyr, trukket slæde, du mener, og, og når jeg snakker om det, så er det min cykel eller min bil. Eller, så, mm. Altså ting betyder yeah. forskellige yeah. ting yeah. for folk. Ja. Yeah. Den her linguistiske del af det, ikke? sådan med, med den her sprogforståelse, som den her software skal kunne have, er, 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 det, er, det, er det din egen øh, brainchild, eller er det også noget, du henter fra andre, altså er der andre software i øjeblikket, der benytter sig af den her Forståelse af sproget, altså af den her personlige sprogbrug? både og for, for det første, så er der jo ingenting, ingen opfindelser, som bare sådan kommer ud af det blå. Jeg tror, vi alle sammen uh, rider på de samme bølger. De ting, som er modefænomener uh, i dag, uh, inspirerer folk til at køre i en retning, og så kan det være, at der er nogle andre modefænomener i fremtiden, som presser folk i en anden retning. Og for, for alle vil det føles, som om, at det er dem der har opfundet den dybe tallerken. Men i virkeligheden, så rider man på en, øh, en stor øh, fælles, menneskelig udviklingsbølge. Kan man sige det? Giver det mening? Det giver mening, ja. Øhm, så det er det første. Og øh, for det andet, så, ja, så vil jeg sige, at jeg har opfundet det. <laughs> og jeg kan ikke se andre teknologier inden for kunstig intelligens og maskinel læring og sådan noget, som gør det her, på den måde, jeg gør det. Øhm, men det har ikke været noget, jeg sådan bare lige fandt fandt på fra day one. Først så ville jeg lave sådan et, et opgave, øh, ind, altså sådan lidt ligesom en to-do-liste, men hvor i stedet for, at der var en linje, hvor man skrev, hent kaffe fra butikken på Nørregade, til vores møde på torsdag. Det kunne være én opgave, ikke? Øh, så vil jeg dele den op i sådan handling, altså hent kaffe, og så øh, formålet til møde på torsdag, og, og sådan ressource fra butikken på Nørregade, ikke? Så, så jeg ville lave sådan et system, der, der forstod en opgave og delte den op i, i forskellige æ, grammatiske æ, komponenter. Og så fandt jeg ligesom ud af, at æ, grammatik, æ, grammatik kan man ikke bruge til, til at lave sådan noget, fordi at ting betyder æ, forskellige ting i forskellige kontekster. Æ, og det der var... Altså nogle gange skriver man ikke en opgave på den måde. Nogle gange så skriver man, hvor er kaffen? Det kunne være en opgave. Altså så ligger det implicit, at den, der løser den her opgave, skal finde ud af, hvor kaffen er. Så den måde, som folk bruger de her to do lister på, er også en udfordring i forhold til, øh, hvordan man, øh, man får folk til at få den rette information, øh, hverken for meget eller for lidt, som jeg tidligere var inde på. Så jeg vil lave det her system, netop også i forbindelse med, at vi lavede festival, vil jeg lave det her system, som, som gjorde, at alle kunne gå ind og tage en opgave, og så var der de informationer, de havde brug for i opgaven, Ik ikke for lidt og ikke for, for meget, og at øh, de selv kunne skrive på lige præcis den måde, de nu selv havde lyst til at skrive opgaven på, så kunne de skrive den, og så var den brugbar i systemet. Så folk følte, at de var med til at bidrage. Og så fandt jeg ud af, at det ikke virkede, man ikke kunne gøre det sådan, og så ville jeg gøre det mere generelt, fordi folk, de skriver jo ikke bare opgaver. De bruger ikke et system bare til at gå ind og skrive opgaver. De bruger også et system for at logføre. Sådan. Øh, jeg har lagt nøglen inde i øh, skuret, ikke? Det er jo ikke en opgave den information, men den forholder sig specifikt til til en, en ressource og, og, og måske et par opgaver og sådan noget. Så den der måde, hvor alle æ, informationer i en organisation, de ligesom har forskellige roller, mm. æ, så, altså, og, ja, så, så systemet skal udvides til at kunne... Du må kunne ikke tage det. min dybe vejrtrækning som sådan en, åh, bliver nu færdig overhovedet. Ja. <laughs> jeg, det, det var bare, fordi jeg kom til at holde vejret. <laughs> men det er altså... Det er bare super svært at lave et system, som gør noget specifikt rigtig godt, fordi man på et eller andet tidspunkt finder ud af, når man får, at den skal kunne det her tilstrækkeligt godt, så bliver man nødt til også at kunne nogle andre ting. Og så har det her system øh, udvidet sig til, at det er et system, der skal kunne hvad som helst. Det skal kunne forstå, hvad det er, du ved, og give dig det, du mangler at vide i den situation, du er i. Ja. Yeah. Så det er, og, og, så skal det kende dig rigtig godt. Ja, og det, det har ikke, til at starte med, har det jo ikke handlet om at lave kunstig intelligens. Jeg vil bare lave et system, som frivillige organisationer kunne bruge for at få folk til at gøre de ting, de blev bedt om at gøre, uden at gå ramme en mur. Ja. Æ, enten en informationsmur eller sådan en, en informationsdal, ikke? Æ, altså, hvor muren er, at der er for meget information, så man ved ikke, hvad man skal stille op. Og dalen er, at øh, du kommer bare ikke videre, fordi at du ikke ved, hvad du skal gøre for at komme over den dal. Ja, det er en klart. Metaphor. Så det er ja, klart. Så den leder der også på den måde den indsnævrer verden ja. for dig, hvad der er relevant og hvad der ikke ja. er relevant. Ja. Og så, ja, så bliver jeg nødt til at sætte mig ind i en hel masse ting, som du siger. Altså, mm. Så bliver jeg nødt til øh, at, at at vide, øh, hvad er folks forskellige læringsmetoder. Altså hvad, hvordan sidder du foran en computer? Hvad er det for nogle informationer du mangler eller du leder efter, når du skal løse en opgave? Øhm, ja. Så ja, jo, man kommer til at... Og det er godt at have det her projekt. Ellers var jeg nok gået hen og var blevet deprimeret, hvis jeg ikke havde Hyponet som projekt. Fordi øh, efter, at jeg øh, skulle blive far, så, øh, så gik den der forening bare ligesom i sylte krukken, og så er der ikke sket noget. Øh, vi har stort set ikke holdt nogen arrangementer, og vi, øh, vi, har ikke, vi har ikke vores festival længere, den har vi givet væk Ja, til grupper, ikke? Jo, øh, det, det var ligesom at se sit barn flytte fra øh, fordi vi havde, vi havde ingen indendørs øh, arealer. Vi havde ikke en stor lade eller en stor garage eller noget som helst, vi kunne have vores ting i. Vi blev nødt til at, at pakke alting ind i præsendinger for vinteren, og hver år var der bare så meget arbejde med at og, og smide de ting ud, som var blevet rødne eller rustne eller et eller andet. Øh, og vi byggede jo tingene ude i en skov, men på gruppen, der, der har de en kæmpe stor nedlagt fabrik og og har parkeringsplads og teltplads og de har alle de ting som festival skal have og så har de et kæmpe stort fællesskab et bestående fællesskab mm. hvor alle folk er interesseret i at være af altså sig selv uden at der skal være en en karismatisk person i anførselstegn, som som kommer og beder dem om at gøre ting. Ja. Jeg tror, at fællesskabet, når det når en vis størrelse, øh, og har, måske også har øh, tilstrækkeligt med ressourcer i ryggen, så, så bærer det sig selv. Altså så er alle interesserede i at opretholde fællesskabet. Hvordan, hvordan var det for dig, da du startede Skarsø? Ikke? Altså sådan, du ved, nu siger du det her, fordi når man ligesom får et barn så har man ligesom taget en aktiv beslutning om, at jeg skal have et barn. Og man har nok i en vis grad, i hvert fald det kan du så fortælle mig om rigtigt, en, en, en forståelse i en vis omfang i hvert fald af, det her det er et ansvar, jeg tager på mig. Jeg har skabt noget, og det bliver jo ældre og større, og når det bliver så gammel, så skal man nok give det nogle af de her ting, og bla bla bla. Man kan ligesom lægge en plan. Men med Skarsø, det var jo mit indtryk i hvert fald, noget som voksede, organisk og så var det bare lige pludselig en ting. hvor var det første at du ligesom skulle sælge det eller give det væk, at det gik op for dig hvor meget det egentlig betød for dig og hvor stor en del af din identitet det var blevet. Det har jeg aldrig i men det er fuldstændig øh, rigtigt. Jeg var lettet over at der var nogen der ville føre det videre og jeg glædede mig til i første omgang at, at, at give den her festival videre så den kunne leve videre og at jeg kunne være gæst på den, fordi det, jeg ville jo bare gerne se at der var den her type festival i Danmark. En festival, hvor der ikke var øh, plastikkrus øh, med, med billig øl og øh, nogle danske popmusikanter, og så var det ligesom bare det. Æh, men hvor det handlede om at bygge ting og gå hen og snakke med fremmede mennesker og sige, hey, øh, kan du lære mig, hvordan man bruger den her bagnetsav, eller øh, ved du, hvordan man skærer øh, det her stykke træ, sådan at jeg kan bruge det til det her projekt. Altså, jeg vil gerne have, at folk de, de gik hen og minklede og mødte mød hinanden. Ikke over, hvem der vidste mest, eller hvem der havde taget den mest sofistikerede uddannelse, men hvem der kunne hjælpe hinanden. Og, og det er det, jeg synes, der skal være meget større fokus på i, i kultur. Det er, at man møder hinanden igennem hjælpsomhed og samarbejde, i stedet for, hvem der er mest velformuleret. For det, er, altså, det er der en tendens til, at, at dem, der er mest velformuleret, de vinder, og det, ja. det er ikke fair over for dem, som er mega øh, håndværksmæssigt øh, seje og overline, men som måske øh, er overblidt. <laughs> mm. Kan du se hvad jeg mener? Ja, men fuldstændig. Der er folk derude, som er fuldstændig geniale i deres fag, men som ikke har sproget til deres fordel, og så taber de bare i det her store spil. Mm. Hvor, altså, prøv Kan du uddybe lidt det? Altså, hvad, hvorhen er det, du ser det spil materialisere sig? Altså sådan er det på en festival, for eksempel, at man vil se det her game? Ja, nu har jeg ikke været spider, men jeg tror også, at spiderne, det er i virkeligheden det er en god gammel øh, organisation, hvor, hvor man øh, mødes igennem samarbejde. Ja. Altså, øh, Nej, men jeg mener det omvendte. Altså det her, hvor at det er den mest veluddannede eller velformulerede. Altså hvor er det, du ser den form for... Jamen for eksempel i podcasts her, ikke? Mm alle dem, som synes, at jeg formulerer mig dårligt, jamen, de har slukket nu. Og <laughs> alle dem, som ikke kan lide dit toneleje eller sådan noget, øh, lige din måde at tale på, de abonnerer ikke på den podcast. Øh, og, og de ved jo ikke noget om, hvad du ellers kan, og hvor god du ellers er til at samarbejde med folk. Og det vil de først vide, når de havde stået ude øh, en regnværs øh, morgen og hugget brand med dig, og, og, og oplevet den der stiltigende samarbejde. Hmm. Øhm, jo. Men det er det er hårdt at give slip på at, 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 at være leder af et fællesskab. Øhm, det var super fedt at, at være formand for Fortalesamfundet og lave øh, Danmarks Byggefestival i 11 år. Øh, og det var, og jeg tænker tit på det. Jeg Tænker tit at øh, det vil jeg gerne. Jeg vil gerne være frontfigur. Jeg vil ikke jeg, jeg, jeg gerne. Når måske vil jeg også bare gerne være en del af det der pingpongfællesskab, hvor man, hvor folk, de tørker hen til mig og sige jeg ved godt, du ikke er den bedste til at bruge en, en symaskine, men vi skal lige have lappet en ny øh, søm i det her telt. Og så vil jeg bare tage imod opgaven, fordi der var nogen, der betroede mig med den, og fordi den var udfordrende. Og så vil de gå i gang, jeg vil ikke sige, det kan du bare selv gøre, fordi de lavede jo selvfølgelig noget andet. Så kunne det være, at de var i gang med at snitte kartofler eller et eller andet. Øhm, der, altså i sådan et stiltigende samarbejde, der ved man, at alle er i gang med noget. Og når de kommer hen og giver dig en opgave, så giver de dig ikke en opgave for at tvære den af på dig. De giver en opgave, fordi de betror sig til dig og gerne vil inddrage dig på en eller anden måde. Ikke? Så ja, det, det var et fedt øh, fællesskab, og det skal jeg være med i igen. Jeg skal være del af sådan nogle fællesskaber igen. Mm. Øh, det vil jeg gerne lave professionelt også. Øh, og lige nu, hvor jeg øh, har hovedet omkring HypoNet, så øh, så håber jeg, at øh, jeg en dag bliver del af et team programmer som som ping på den måde. Og specielt inden for software, der er der bare nogle, nogle, nogle værktøjer. Sådan noget versioneringsstyring, øh, sådan noget GitHub og sådan noget, hvor man, øh, hvor man har øh, sine fælles dokumenter, man skriver på, lidt ligesom Google Docs. Og så kan alle ligesom se, hvornår har du ændret den her overskrift til den her skrifttype, og hvad gjorde det ved resten af layoutet? Og altså med, med kode, der hvis du ændrer en linje, så ændrer du jo, hvordan resten fungerer. Så, så det, der er nogle værktøjer, der, der er virkelig godt skruet sammen. Og så ligger det også op til, at, at man tager sin rolle i det arbejde alvorligt, så man ikke ødelægger koden for alle de andre. Mm. Ja, så det glæder jeg mig til så det, altså det er simpelthen sådan et, et programmeringsfællesskab hvor man i fællesskab prøver at lave et eller andet software ja. og så kan folk så bidrage til den som de vil og alle kan se hvordan bidraget, altså hvem der har bidraget med hvad og så kan de så se hvad det har gjort ved slutproduktet ja, altså når man kører koden og åbner programmet ja. så enten virker det eller også så virker det ikke ja. og nogle gange så virker det men ikke særlig godt eller virker for langsomt øh, og så kan man netop gå ind og se øh, historikken over de forskellige ændringer og man kan altså lidt ligesom alle har prøvet at arbejde med et et, et synkroniseret dokument i i OneDrive eller Google Docs ikke? Øhm, at man kan se hvad folk de har skrevet mm. men med kode der er det bare endnu mere men er det så noget man bruger i hvad kan man sige til at lave open source programmer eller er det også noget, man bruger i virksomheder til at programmere nye features for eksempel ja og ja ja og ja øh, jeg, jeg har faktisk ikke prøvet at bidrage til et open source. Men det betyder, open source betyder, at, at man har koden, og så kan man ud øh, udefrakommende kan komme og spørge, må jeg godt hjælpe med en funktionalitet i det her program, fordi det kan se mangler. Og så, og så kan man få lov til at bidrage med, ko, øh, med kode til det. Øh, hvis fællesskabet øh, vil logge en ind. Øh, og, og selvfølgelig alle virksomheder, som laver noget digitalt de bruger sådan et versioneringsværktøj. Altså al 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 andet er, er dumt. Ja. Simpelthen. Og det, og det er for at sikre, og det er det, der ligesom er det værktøj, der gør, at programmerer kan arbejde sammen ja. om den samme opgave. Ja, netop. Fordi man har sikkert på et tidspunkt før det her versioneringsnøde, skulle have nogle møder, hvor man sad i et rum og sagde, prøv at have, Brian, <laughs> ja. du laver den her funktionalitet, og jeg skider hul i, hvordan du gør, bare det virker bagefter. Mm -hmm. ikke? <laughs> øhm... Og det, det har været et helvede ikke at have så mange forskellige, jeg ved ikke hvordan, altså det virker kaotisk, jeg kan slet ikke forestille mig en verden uden øh, det her værktøj. Det gør det meget lettere for folk at pingponge i et team, uanset deres personlige egenskaber og sociale egenskaber. Mm. Og, og min oplevelse, nu er det min fordom måske også, men det er, at det er rigtig mange der arbejder med IT, de har en eller anden diagnose. <laughs> de er enten sådan nogen, der, der skal have tingene på en helt bestemt måde, altså sådan perfektionister på en eller anden måde. Nu er perfektionisme ikke en diagnose, men hvis det var en diagnose, så havde alle programmeret det. Fordi der skal man bare være meget per omkring øh, op og ned. Ja, um, det er bogstav, det skal stå der. Det ja. skal ikke stå nogen det ja, er præcis. Andre steder. Et komma kan program. Ja. Ja, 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 Kender du Silicon Valley, sagde i serien, nej. Okay, der er sådan en øh, serie, der hedder Silicon Valley, som er sådan, altså lidt en parodi over det der, sådan, øh kan man sige, den handler om Silicon Valley, men det er sådan en, du ved, øh, hvad skal vi kalde det, altså sådan et, øh, en satire, ikke? en satireserie, oh. ja, super der er der nemlig også sådan en, en scene, hvor at hovedpersonen og hans kæreste, du ved, de sidder der om aftenen, og de er begge to programmerer, så sidder de og, du ved, og, og skriver, og så, altså, så er det så den ene, jeg tror det er kæresten eller ham, bruger space til at separere kodelinjer, og den anden bruger tab, <laughs> Ja. og du ved, det kommer de bare. Ja. Du ved, det er bare forholdet. Det kan ja. de simpelthen bare ikke for over det her. Du ved at, uh, ja. ja. Det, det, synes jeg, det er en, en det er en reel konflikt man kan have det der. Ja. Det tror jeg på. Ja. ja. Okay. Men øhm, ja, altså hvis øhm, hvis hvis jeg, alle dem der lytter med derude, hvis I har et team, jeg kan være med i. Please, jeg har en flink fyr. Ja, ja, ja. Det, <laughs> det, det kan jeg godt være. Det er ligesom det, jeg gerne... Det er derfor, jeg gerne vil tale med dig i dag. Det er derfor, jeg sagde ja til invitationen. Det er simpelthen... Det er en, du bruger det her som en platform ja. for at promovere er der dig nogen, selv. Er der nogen, der kan bruge en, en flink fyr som mig? Jeg kan godt lide lange ture ved stranden, og jeg river gerne mit hjerte ud for at give folk en god oplevelse. Mm. Det er hørt, hørt. Og, ja. og, og jeg, vil, jeg, jeg kan kun sige, at Villas er en rigtig, rigtig fin fyr. Øh, man skal nok, øh, hvis man skal arbejde sammen med Villas, øh, være klar på, at han, øh, han er gerne nøgen. Du er gerne nøgen. Nå, du var okay. meget nøgen på Skarsø. Har jeg også været nøgen over for dig? Ja, også, du har været nøgen over for hele Skarsø. Jeg festival. troede, jeg var over den. Flere penge. gange. Ja. Jamen, det er rigtigt nok. Ja. Okay. Jamen, det, er det ikke, men... Jeg synes, det er på en god måde. Ja, på en rigtig god måde. Og det er ja. ikke på sådan en pervers måde. Nej, det synes Du er jeg. bare bramfri. Du, altså, jeg, jeg kan godt lide at tage bade på forskellige måder. Ja. Altså med højtryksspuler, <laughs> og med et, øh, et badkar med et bål under, eller med et vildmarks eller en sauna og sådan noget. Altså, de der ting, de ligger jo op til mine øjne. Jeg kan ikke så godt lide at tage et bad med tøj på. Nej. Det, øhm, det ved jeg, der er nogen, der gør. Det ser lidt øh, ubehageligt ud. Det er lidt ligesom ja. at når du står inde i brusenichen og badeforhænget klistrer på din krop. <laughs> ja, det, ja, det. Æ, der skulle jeg altså være øh, i dag gammel, for jeg fandt ud af, at øh, det er fordi, at den varme luft stiger opad, altså på grund af, at badevandet er varmt. Ikke? Så stiger luften opad, og så kommer den kolde luft ned ved benene. Den bliver jo så hævet ind, og det gør så, at badeforhænget kommer ind og klistrer på dine fødder. Ja, ja, det vidste du også godt. Men, ikke for dag et. Øh, så kan man købe sådan nogle øh, klunker som man sætter på badeforhænget, så at det vej, at det ligesom hiver, hiver noget vægt ned i badeforhænget, sådan at det ikke flyver ind og klister på dine ben. Det skal jeg have. Det skal jeg snart have. Jeg skal lige finde ud af. Jeg behøver ikke at gå ned og købe det. Jeg kan ikke så godt lide at købe nye ting, mm. men man skal finde et eller andet Se, derhjemme. apropos nu, nu, har du lige, og det skal vi altså også lige ind på det her. Du siger, at du ikke vil køre til Gjern og sove i shelter, fordi det er en for lang tur at køre i bil. Men jeg har hørt dig snakke mange gange om alt det lort, du bestiller fra Kina. Ja. Det kan sgu da heller ikke være særlig godt for miljøet. Ah, okay. Ah, okay, så nu konfronterer du mig med noget her. Ja, det gør jeg. Jamen, øh, jeg, jeg bestiller ikke noget fra Kina længere. Ikke længere? Det er stoppet? Nej. Det er stoppet. Hvad der, er du blevet helt go green, eller ja, hvad? Nej, jeg har bare alle de ting. Ah, okay. jeg, har jeg har købt det hele Du ved, alle de reklamer, jeg får inden fra de forskellige kinesiske sites, det er ting, jeg i forvejen har. Ja, okay, ja. Jeg har det, det, det der problem. bord, der laver firkantede huller. Jeg har den der slibemaskine til at rense din fælge med. Ja. Jeg, jeg har udstyr til en båd. Jeg har ikke engang en båd. Okay. Mm. Øh, Kugle leger til rulleskøjler. Jeg kører ikke på du mm. ved jeg, jeg har haft en frenchie. Ja. Fr jeg har købt mange ting. Ja. Øhm, og det har jeg holdt op med. Nu køber jeg kun ting som jeg virkelig har brug for. Og kun hvis jeg ikke kan finde dem brugt. Øh, i forgår skulle jeg have en ny drikkedunk til min øh, søn. Jeg havde fundet adskillige nede på legepladsen, og du ved, rundt omkring i skraldespanden og sådan noget, finder man jo masser af plastikdrikkedunke, øh, som er fin stand. Øh, den der Sistema for eksempel, som mange børn har. Men så var jeg i selskab med nogle andre børneforældre, og er der noget man ikke skal så er det og fortælle børne, af andre børneforældre, at man bare finder ting og bruger til sit barn. Er der nogle genbrugssko eller en genbrugsdrikkedunk, så bliver man bare banket i hovedet. Det er usundt, og alle de kemikalier og skoene, de har blevet gået i før, og så får dit barn skæve tænder. Eller, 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 eller. Det er alt går galt, ikke? Så, og, så, og så står man bare der og tænker, shit, jeg er den dårligste forælder i hele verden, fordi at jeg bare kører på et budget med, med min søn her. Så så blev jeg nødt til at købe den der i stål, så, og man kan få meget i stål. Man kan også bare bruge en gammel øh, brugt øh, stål, termokanden som drikkedunk, men det skulle være den der clean kantine. Og det gjorde du simpelthen, der, skulle... der, der bøjer du simpelthen ja. under, bukker under for presset. Jeg vil gerne kunne, når jeg er i selskab med andre børnefamilier, øh, kunne sige, ja, min søn har også clean ja. kantine. Ej, hvor griner han. Ja. Også, men det overrasker mig også, fordi du jo er sådan forholdsvis, i mine øjne, kontrær i det. Altså, det, ja. det vil jeg tænke, at du faktisk vil finde en stor nydelse i, at sige, at min mm. søn, ja, han drikker ja, faktisk ja. af en konservsdåse. Ja. Ja. <laughs> det, det, det har jeg også været, men jeg tror, at øh, det betyder meget for mig, at min søn har det godt, og så tager jeg ligesom al den kritik til mig, som folk, de har. Så hvis folk, de kommer og siger nu, at clean er slået, øh, gorilla er ihjel, eller et eller andet ikke? er dårligt for ozonlaget. Jeg ved ikke hvad de kunne finde på at sige. Så ville jeg bare æde det råt og sige, "Nå, okay, undskyld" og så skønne mig at købe det de nu. Og sådan jeg tror at børnefamilier, de, det er dem der står for for alt Ny, nye indkøb. Ja, i det, her det er dem, samfund. der er en kapitalismens <laughs> ja. banderfører, der bare ja. skubber samfundet frem ja. i nye retninger. Ja. Men jeg har jo øh, sammen med min kæreste øh, lavet et øh, Excel-ark over alle de ting, som øh, er direkte forbrug på ham. Øh, som altså Han spiser også noget havgryn, og det gør jeg også, så det har vi ikke skrevet på, men ting, som vi har købt, som vi ikke ville have købt, hvis ikke vi havde fået ham. Det vil sige alle direkte forbrug for, relateret til ham. Og, og vi har så fundet ud af, at han koster 60 kroner om ugen. Nej, jeg skal lige finde ud af det. Jeg har faktisk det præcise tal. Ja, ja. Øhm, det, jeg kan godt lide at lave lister. Øh, jeg har sådan en lille genvej på mit skrivebord. Øhm, antal, han er 25 måneder. Han er 760 dage gammel i dag. Det er en månedlig udgift til ham af 676 kroner og 60 Okay. Det, bliver mere end 60 kroner om ugen, jo. Ja, det, kan, det det, bliver det, det kan godt over se. 100 kroner, jo. Ja, det, det, det er... er, det. Altså, det? Altså, det, det, kan, godt se. 120 eller sådan noget. Oh, okay, 120 kroner om ugen. Ja. ja. men jeg vil gerne lægge op til, at alle børnefamilier, de lige laver sådan et Excel-ark over ja. deres børn, fra de bliver født. Det er tænker. også, du ved, det der med, når, altså, at den der taknemmelighedsdiskussion, ikke? hvorfor har du født mig, øh, bla bla bla, kom på banen, ikke? Så har man ligesom, prøv at kigge på det her dokument, kig på det her direkte udgifter til ja. fin. Ja, ja, det er meget fedt. Ja, når han øh, bliver gammel nok, så, så vil jeg vise ham Æh, hvad han har kostet ja, for. Det. Ja. <laughs> og og dermed også, altså, hvis han skulle, altså det skulle komme på tal at sælge ham, ja. så Når er det så... jo godt at vide, hvad er han egentlig værd. Jamen der vil jeg så ligge, der er jo der noget der hedder alternative omkostninger. Altså ja. øh, hvilke økonomiske ressourcer havde jeg kunnet få, hvis jeg ikke havde fået ham. Ah. Så den, jeg kan jo godt lide, altså hvis jeg laver sådan en cost-benefit så synes jeg, at den tid, jeg har sammen med ham, hvor han for eksempel ikke er i daginstitution, eller ikke var blevet født, den er super øh, meget øh, værd. Øh, jeg, jeg vil betale mange hundrede kroner for at tilbringe en dag sammen med ham. Og hvis jeg så tager, at han var 670 dage gammel, eller øh, hvordan var det nu, så, øh, så, så det, løber det jo hurtigt op. Og det tal skal man også have med. Altså den akkumulerede værdi, det har givet mig at være sammen med ham. Okay, det har givet dig. Ja. Jeg troede, du var ude i det omvendte. Jo, altså, hvad man skal du har så fra inden... det, som jeg mener, han er værd, ja. skal man så trække, hvad jeg kunne have tjent ved at være ekspedient i Netto. Ja. Eller et andet øh, realistisk job, som en som mig kunne have fået. Ja. <laughs> en akademiker. Ekspedient i Rema. <laughs> ja. Ekspedient i Fakta. Ja, ja. ja. Måske, hvis so -so. det stod. Ja. ja. Jeg kunne godt tænke mig at være sådan en, der fejrer gaderne. Faktisk. Ja. Altså, den jeg dag, kan... når alt ramler for mig, ja. ikke for at sige det er det laveste man kan nå, for der er øh, flere Stimple, dybder. Der er. End det. Ja. Men men øh, jeg så en fejemaskine køre øh, på i op i Højbjerg hvor jeg bor, og øh, min søn så det også, og vi var begge to lige fascineret. Fejbil, sagde mm -hmm. vi. Mm -hmm. og, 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 og så gik vi der med barnevognen og efter nogle timer så kom vi tilbage af den samme vej og, og det der med at man sådan kunne se kantstenen og asfalten og det bare var knivskarpt, Lige der. Ja, det er lækkert. Det, det, det er ja, så han, det flot. Rigtigt, det er rigtigt, altså det er rigtigt. Og alle dem, der går i vejrøfterne langs danske Motorvej, jeg vil bare sige tusind tak til jer og jeres arbejde. Og der er ingen, der der sig af jer og, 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 og tænker ille om jer. I er de sande helte. Altså næsten på højde med øh, læger og, og, og chef, chauffører og, og øh, mos. Og mos. Mos, som øh... jo står for en meget substantiel del af, af iltningen af vores planet. Gør det det? Det ved jeg ikke. Jeg, har, jeg kan jo godt lide at lave et gratis ting for folk. Altså ja, rive mit hjerte ud. Jeg skal for... lige, det skal jeg lige have lov at ja. spørge om her, fordi hvordan går det med de tilbud. Du har set det. Øh, Mia har set det, min kæreste, ja. som bor i Højbjerg, hvor du har slået det op i 82-70 Højbjerg-gruppen. Ja. Jamen, øh, jeg tilbyder rigtig ofte at, at være en god nabo. Øhm, for at opleve den der icebreaker igennem, at jeg laver noget. Jeg gider ikke at sidde bare og snakke med folk, sådan som vi gør nu. Det er faktisk lidt kedeligt. Men hvis vi nu lavede et eller andet samtidig, øh, var ude og fejre gaden for eksempel, øh, så havde jeg bare været vildt glad. Og, og det vil, Så jeg vil gerne møde mine nabo, og jeg vil også godt øh, lave, lave noget, som er gavnligt. Altså, der er folk, der, jeg er ikke den der gør det her. Der er rigtig mange pensionister, der går rundt med, øh, med sådan en skraldetang, og samler skrald op af hækken, og poster et billede på Instagram, hvor de siger skraldet. Hvor okay, kæft, er jeg bedre end dig. Ja. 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 Og, og det er både for at sige, at man er bedre end andre, og det er det også for mig. Jeg vil gerne også sige, at jeg er den gode nabo, som ja. I burde være. Ja. Øh, jeg tør at bruge tid på noget frivilligt, for bare af min, af, af min gode hjerte, hjertes skyld. Ikke? Hmm. Øhm, så det er både for at blære mig, men det er også fordi, at der altid, sker en eller anden god relation, Jamen. så er der en af dem, som, som lige præcis har den reservedel til min affugter, som jeg står og mangler, eller som ved, hvordan man øh, syer øh, sømmen i mit telt, som skal tætnes, som du ved. Øh, ja, og, og der er både der med fliserens, men jeg har også øh, tilbudt, bare der, i en anden gruppe, som jeg ikke tror, Mia er med i, øh, har jeg tilbudt øh, at komme hjem og rense folks sofaer, fordi jeg har sådan en tæpperense. Ja, den kan jeg godt huske, at du havde købt på Skarsø. Jeg, jeg vil bare gerne bruge den. Ja. Øh, og jeg er også ejer af en drone, men jeg forstår ikke reglerne, så jeg kan desværre ikke tilbyde folk at lave overluftsfotos af deres ejendom, eller hvad de nu har lyst mm, til. Privat øh, ja. spionage. Fordi det, det er simpelthen så svært at finde ud af. Man må jo stort set ingenting med, med sådan en drone der. Nej. Ja. Men har du fået nogle henvendelser på dit fliserenser, eller ja. dit øh, sofa tilbud? Rigtig mange. Okay. Du har, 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 du virkelig få, har du fået nogle gode relationer igennem det? Er det, det, der er sket, det er, er at jeg har ligesom skudt bjørnen før, at jeg Du har havde solgt skinnet, før bjørnen ja, var skudt. Ja, præcis. Jeg har øh, ikke... Øh, den der højtryksrenser, den, den er ikke herinde i byen. Den er ude. Øh, ja, i kolen. Ja. Og øh, for at kunne flytte den, så skal jeg jo lige køre i en bil, oh. med de, som brænder diesel af. Jeg skal køre flere, rigtig mange kilometer for ja. at hente den. Ja. Så det bliver, det bliver på et tidspunkt, hvor jeg alligevel skal den vej. Så, så jeg har faktisk ikke øh, hjulpet nogen endnu. Du har ikke hjulpet nogen endnu? Er, er, det, er det en taktisk, ikke, ikke at du har placeret den derude? Nej. Altså, prøv, nej nu, det du spørger nu, mig om, nu det er... Vi. Nu stopper okay. vi lige her. Okay. Hvad er det her for noget med, at du ikke vil køre nogen som helst steder, mand? Jeg vil også... Hvad sker jamen, der for? Dig? Det er sgu da noget nyt, er mand. så dumt, det... at jeg... At jeg, hoved... jeg har altid haft klimasamvittighed. Ja, ja, men nu det virker det til helt ekstremt, det her, mand. Det er klima-OCD. ja. Det, det er det er sådan en kombination, både med, at jeg har det dårligt med at, at køre, fordi jeg afbrænder fossile brændstoffer, men jeg har det også dårligt med at, at være ineffektiv. Altså, hvis jeg kun kørt ud til Skarsø, hvor der er 40 km ud, bare for at hente den der højtøjsrenser, og så køre tilbage igen, så bruger jeg flere timer, som ingen får glæde af. Jeg, der er ingen naboer, der, der får julelys i øjnene af, at jeg, at jeg bruger tid på at hente den. Der, er der altså det, det der, der, der tænk, det, de der omkostninger skal man lige have med. At når man gør en tjeneste for nogen, så er de jo kun glade for, for den tid hvor du rent faktisk står og øh, renser deres fliser. De tænker ikke på alt forarbejdet og sådan noget. Det behøver de heller ikke gøre. Men det er noget som jeg skal tænke over. Ja. Øh, fordi hvis jeg hvis jeg laver frivilligt arbejde i den i vid udstrækning og det slider på mig, altså fordi at jeg, at jeg bruger enormt meget energi på at køre for den der øh, højtryksrenser frem og tilbage eller øh, bestille reservedele til den der tæpperenser, når den ikke virker og sådan noget. Hvis jeg, hvis jeg bruger for meget energi på det, så overgår jeg ikke at, at gøre noget for folk. Mm. Og jeg vil ikke brænde ud på den måde, fordi jeg jeg håber på at, øh, at, at jeg kan inspirere andre til at, at gøre frivillige tjenester for hinanden. Altså, ja, det, så jeg det er klar, jeg glæder, at, hvis du så gjorde dem på... Ja, det er jo sådan en uh, kantiansk uh, forståelse, ikke? at hvis, du, hvis alle skulle gøre, som du gjorde, så ville det ikke være nok, der gør. Så ville du ikke nå det mål, du har om at egentlig ja, inspirere folk til at hjælpe hinanden, ikke? Ja. Altså, det er sådan en uh, konsekventialisme, eller hvad fanden, man kalder det. Lige meget. Altså, lidt ligesom skralder, at, at hvis alle skraldede, så ville der jo ikke være ja. noget i skraldespanden af Lidt samme ja. tankegang, men også ja. bare sådan, om det er på en eller anden måde, det er sådan en måde, man filosofisk kan vurdere, altså det er sådan en kant måde at se på, hvordan man kan vurdere, hvorvidt en moralsk, altså en handling er moralsk øh, god eller ej. Ja. Og det er, at hvis du ligesom øh, øh, udvider den i tid og rum, hvordan vil den så, du ved, øh, klare sig? Altså, hvis du, kunne, hvis du skulle gentage handlingen ja. en uanet mængde af gange, eller hvis alle mennesker gjorde det samme, ja. så, du ved, så vil det faktisk blive nærmest sådan. Det er så, hans idé er faktisk, at det vil blive selvmodsigende. Ja. Altså, for eksempel med teori, ikke? at hvis alle sjæl, så vil der ikke være noget at stjæle. Ja. Og dermed så kan du se, at det er en amoralsk handling. Altså fordi den så at sige er ja. paradoxal, eller hvad vi skal kalde det. Jo, men altså, alting med måde, ikke? Og alting med måde. <laughs> også kan. <kaldt. laughs> ja, man skal, man skal lige passe på, fordi der er meget filosofi, som, øh, som tager sådan nogle langt ude, urealistiske øh, eksempler, bare for ligesom at slå en pointe fast, at, ja. at øh, det kan jo også ind her. Ja. Øh, lidt ligesom, når folk de skal sige, hvorfor kapitalismen er slem. Ikke? Det er jo, det er fordi, at der er kæmpe stor udbytning, men der er også rigtig meget andet. <laughs> ja, ja, ja. ja. ja, ja. <laughs> øh, øh, Ja, det er men, det der med at øh, vi lever i en dårlig verden, men det er den bedste verden af dem der er. Ja, er det, er det ikke noget med det? Jo, det er en helt sikkert en helt okay verden vi lever i. Vil jeg sige. Ja. Man kunne altså man kunne have øh, boet i virkelig virkelig mange andre parallelle universer med borgerkrig. Ja, for eksempel. Jamen det har jeg været det har jeg været reelt bange for, ja. da dengang corona udbrød borgerkrig. og ja og men det var mens Trump øh, var præsident i USA og sådan. noget. Ja. Der var bare sådan en øh, underliggende stemning hele tiden af at øh, lige om lidt så rammer lorten ventilatoren. Det er jo jeg i gang med at skrive Bachelor jo, om øh, autoritarianisme, altså autoritære styre, og hvad ja. der ligesom får øh, øh, autoritære holdninger og styre til at, ligesom, at manifestere sig mere øh, i højere grad. Altså hvad er det for nogle faktorer, der kan forklare, at samfundet bliver autoritært ja. og at individer bliver autoritære. Og lige netop i dag, der læser jeg noget sygt spændende, et nyt spor i min research, som jeg egentlig havde hørt, men jeg havde glemt for lang tid siden, at jeg hørt det, og så havde jeg glemt det, men så kom det op til mig i dag på min morgentur. Og det er The Parasite Stress Hypothesis. Det er, jo, det er en fuldstændig vanvittig teori. Det er en, nogle folk, der har fundet en koalition mellem, hvor autoritære styre de er, og hvor autoritære attityder folk har i et samfund, og så øh, prævalensen af smitsomme sygdomme i stedet på stedet. Altså, og, og det er en altså, det er en stor koalition. Det er ikke bare sådan noget, du ved øh, 0,13 en lille bitte faktor. Altså det er sådan en substantiel, du ved. forklaring. Øh, ja. men øh, for du siger smitsomme sygdomme, så er det ikke en metafor for for eksempel bare dumhed eller syger. Nej, nej eller sådan. overhovedet ikke. Nej. Det er virus, parasitter, okay. infektioner. Det er ja. Ikke, ja. at til at hvis at samfund de bliver øh, du ved hvis der er jo højere prævalens af smitsomme sygdomme jo mere autoritære bliver folk. Mm. Og det er jo fucking sindssygt i forhold til corona, fordi det er jo lige præcis det der er sket. Du kan jo også se det, man. Folk, de øh, jeg taler jo nærmest som om at vi lever i sådan et fascistisk styre, ikke sådan Følg reglerne og du ved, vi skal straffe dem der ikke gør det, og folk er sygt og vågne ja. på at alle ligesom skal være med til at skal ja. være med på øh, for bølgen eller på dealen, ikke? Altså sådan og intuitivt burde du være det være det omvendte, ikke? Altså at øh, når der er noget fælles tredje, som, som vi kan snakke om, så finder vi fællesskab igennem det. Men det er da men, også det, der er. Hvis totalitarisme er noget, så er det da en dyrkelse af fællesskabet. Nå okay, ja. så det kan gå i begge retninger også, fordi det kan jo også være, at vi så lige pludselig havde noget, ligesom været, at snakke om ved busstopstedet. Så har vi ligesom noget ydre, som, nå, der, kender du nogen, der er blevet syg, så nej, det, er, det gør jeg ikke. Noget. Jeg tror ikke på det, nå, men det gør jeg. Og så, mm. men, men det du siger er, at vi kommer til at, at, at få mere splid, eller hvad? Nej, jeg synes ikke, det er nødvendigvis splid. Det okay. er jo bare en opvågenhed for, at alle skal følge reglerne. Så det er et eller andet sted en opdyrkelse af fællesskabet. Ikke? Det er bare på en meget ekstrem måde, ikke? at nu skal alle gøre det samme. Nu ja. skal alle være ens. Ikke? Og folk, der ikke er ens, de skal straffes. Folk, der ikke gør hvad alle de andre gør, de skal straffes. Det er ja. det, der er totalitarismen. Ikke? Okay. At vi alle sammen er et stort dansk fællesskab. Nu trækker vi sammen mod coronaen, ikke? Ja. og så er vi alle sammen brødre, og man må da i høj grad sige, at coronaen har gjort det. At vi har noget at snakke om, at vi føler et eller andet samhørighed, ja. fordi vi har det her problem, vi skal nedkæmpe. Ikke? Det her det er en dårlig ting, ikke? det er vi enige om. Det kan du. Det ved jeg ikke, at totalitarisme er en dårlig ting. Altså alt det, som gør, at folk de øh, bestræber ensartethed. Ja. Det, det, det vækker vemmelse hos mig. Jeg kan ja. godt lide, at alle er forskellige, og at, øh, at alle, øh, alle typer af adfærd øh, er spændende. Altså i stedet for, for eksempel med, med folk, der har anderledes kultur, eller alle, anderledes traditioner, eller sprog, eller alle mulige facetter af, øh, hvordan mennesket kan være forskelligt. Mm. Øh, at det var sådan noget, og det er mega fedt. Og ja. det er spændende. Så, Så også jeg med en black demonstrationerne. Hva? Der sidder du også og tænker, ej, spændende, spændende adfærd, de viser derinde på Rådhuspladsen. Ja, det er sjovt, at du lige skulle nævne sådan noget, men det, det, at, det de prædiker er, at vi skal... Det ved jeg faktisk ikke. Det er, at vi skal gøre, hvad vi vil jo hvis en ja, men Black... den måde, så er det spændende, men jeg har så faktisk overhovedet ikke sat Hver gang der er en demonstration, så det er det som om, jeg får det at vide nogle måneder. Efter. Men har du godt For... hørt om en Black demonstrationer? Det, det, jeg havde hørt om, det var, at jeg så et billede, hvor du var med til det. Ja, ja. Men det er jo folk, der er imod øh, alle de her reguleringer, altså epidemiloven loven og så videre, ikke? at vi skal følge regulationen, vi skal gå med, masker. Men hvilket argument er det så? Jamen, det er jo, at, det, at det ikke virker, og at regeringen er... Altså, det er jo ikke til at sige, fordi sådan en, en, altid, når du har sådan en organisation, så er der jo, Altså, da ja. vi var ind til demonstrationen, der var der folk, der demonstrerede mod Irak. Nej, det var Men in Black. Men okay. du ved, altså sådan... Nej, ja. det var Black Lives Matter. Men... Ja. Okay. Men altså... Øh, ja. Øhm, det jeg tror... Hvis jeg lige må lave om i, i DLCA for... Ja. Så, så jeg kan... Øh, jeg kan ikke lide, når alle skal være ens. Og jeg kan godt lide, når vi har forskellige facetter og sådan noget. Med positivt foretegn. Det vil sige, at øh, vi siger og det er da dejligt, at vi til, at nu skal vi gå med masker. Det har vi ikke lige prøvet før. Mm. jeg siger ikke, at hvis man er sur. <laughs> nej. altså, jeg kan ikke lide folk, der, der, der agiterer for altså noget med negativt foretegn. Men lad os sige, at jeg så er så agiteret for ikke at gå med masker med et positivt foretegn. Det er fedt, det er frihed, mand. Lad os gøre, hvad vi vil, mand. Lad os lade være, det der vaccine, det gider jeg, sgu da ikke have. Det er, jeg for, det, ja, det... det, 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 er fedt, det er fedt. Ja, det... jeg, vil gerne være naturligt beskyttet. Ja. Min, min, naturlige immunforsvar. Ja. Er det fedt? Synes du, det er spændende? Jeg har faktisk ikke rigtig tænkt så meget over... Jeg ignorerer på en eller anden måde alle dem, som, som har et eller andet negativt budskab. Men hvis det er et positivt budskab? Jamen, det, det her er det positivt, jamen, det, her det er et frihedsbudskab. Jo, jeg vil gerne have min naturlige immunitet til at beskytte mig. Og jeg vil gerne gå med masker, fordi jeg føler mig fri, når jeg ikke skal have en maske på. Jeg synes, at det her er et eksempel på, at man tager noget meget, meget filosofisk, såsom frihed, og så putter ned over... N noget så praktisk som at gå med en papirsmaske for ikke at hoste andre mennesker i hovedet. Altså, det, du, tager, du tager et begreb, som er, som er et ekstremt stort begreb, som dækker over rigtig mange ting. Ja. Frihed. Ja. Og så putter du det ned over noget meget, meget lavpraktisk. Ja. Og det er der mange mennesker, der gør, når de argumenterer for et eller andet. Sådan noget med, du krænker min øh, ejendomsret ved at låne <laughs> min cykel. <laughs> Nej, jeg stjal <laughs> <laughs> den. Ja, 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 ja. Det var et dårligt eksempel. Mm. Men sådan, øh, ja, jeg kan ikke komme med nogle gode eksempler. Nej. Jeg Ja, det de dårlige eksempler semester. Ja, det er også meget fedt. Men, mm. men altså, ja, no, men det er også fucking. du ved, også okay, noget, jeg havde lyst til at spørge dig om før, okay. Mm. Og jeg, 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 jeg tror, det er sjovt, jeg tror altid det her, jeg kan huske det her. Sådan, jeg føler også den her sådan splittelse på det filosofiske vigtighed, vigtigheden af filosofi. Tror jeg også altid har været sådan lidt. Et, øh, sådan, et øh, stridspunkt mellem os to. Sådan, du ved, at jeg kom ud der på Skarsø som sådan, den der filosofiske mm. orienterede knejt, du ved, der godt kunne lide akademiet, og stadigvæk kan lide akademiet. Og, så var der ligesom, og så var der ligesom, øh, ligesom arbejdsvillas. Og så var det sådan lidt, hold nu kæft med alt det der filosofi. Men jeg kan sgu også have det på den anden måde, sådan, hold nu kæft med alt det der arbejde. Det er fucking vigtigt, det her filosofi. Det betyder sindssygt meget. Altså, bare det, altså, du kan jo ikke komme udenom, at det er et eller andet højreordens filosofi, og teori om klimaet, der får dig til ikke at vil køre en bil, eller det er det, der får dig til at skrive en gruppe opslag øh, om, at du vil hjælpe folk. Det er jo også, fordi du har et eller andet filosofisk idé, du dyrker. Øhm, ja, men ikke bevidst. Der må, være, der må være nogle sociologer eller sådan noget, der kan lave et studie over, fordi jeg er jo ikke den eneste, der gør det her. Vi er, der er virkelig mange mennesker derude, for ikke at sige alle mennesker, har et eller andet, som vi gerne vil bidrage til verden. Prøv at se på alle de milliarder af madbloks, det er øh, piger og drenge, som tænker, shit, det er mega fedt at lave mad. Hold kæft, folk de bliver glade, når de laver mad. Jeg bliver glad, når jeg laver mad sammen med andre mennesker. Nu udgiver jeg en blog. Men hvorfor udgiver, Fordi... du, en blog? Hvorfor udgiver du en blog? Hvorfor gør jeg det? Hvorfor jeg... ikke bare gøre det selv, eller invitere nogle venner? Jo, men det er også sådan, sådan en splid, øh, jeg har. Ja. har jeg, altså, jeg, tror, at jeg har meget at bidrage med. Jeg føler, hold kæft mand, jeg har de rigtige holdninger. Jeg øh, har den rigtige attitude. Sådan, jeg er det perfekte, flinke menneske jeg burde lave en podcast, udgive en bog, gøre andet. Du burde lave et podcast. Altså, jeg føler virkelig, at jeg har meget at bidrage med, men det har, den følelse har alle andre jo også. Så, så når jeg siger, at jeg vil gerne øh, rense dine fliser og sådan noget, ikke, så er det også for at sige, at jeg har øh, min flinkhed og min hjælpsomhed og bidrage med, men jeg, jeg vil ikke udgive en blog. Det er også derfor, jeg ikke har fået lavet en god hjemmeside til mig selv endnu, eller den der forening øh, i øvrigt. Det er fordi, at jeg føler, at alt det, man skriver, når man laver et blogindlæg, sådan, det her er den perfekte chokoladekage, det er blogindlæg, der er blevet skrevet 10 millioner gange før. Hvis jeg skulle ind og skrive sådan, den her forening går op i fællesskab og, og gensidig forpligtelse, de, det, jo, det, står jo overalt på indsnittet, ja. på alle organisationers beskrivelse. Så jeg føler bare, at der er ikke rigtig noget nyt, man kan bidrage med. Og når jeg så ikke gider at køre i min bil, så kan jeg trække Øh, klimakortet og sige, om det her det, det er den primære overvejelse for, hvorfor jeg ikke gider at køre bil. Men der er rigtig mange andre overvejelser. Og jeg tror, vi alle sammen har de overvejelser. Så det er ikke fordi, jeg skal sidde og, og, og sige nogle guldkorn omkring det på et, på et øh, højt øh, åndeligt plan. Øh, det kan også bare være, at jeg ikke gider at bruge de der ekstra timer på at køre helt derud og så køre tilbage. Mm. Øh, så i dag, der gik jeg og køre til Gjern øh, for at være i shelter med nogle venner, fordi at jeg ligesom havde den her aftale med dig som bagkant, og så var det bare upraktisk at køre så langt. Og så ja, så er det da en underliggende holdning, at, øh, at det er skamfuldt at brænde øh, fossile brændstoffer af, hvis ikke det er, er højst nødvendigt. Ja, men og, det er ad hoc ja, på den måde. Ja, det er ad hoc, fordi ja. jeg har stadigvæk bilen, og jeg vil, i stedet for at bare kassere den til skrot, så vil jeg jo sælge den videre. Mm. Så øh, altså der var engang en rigtig klog mand, der sagde til mig, at øhm, det mest... det, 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 det hvad, hvad sagde han egentlig? Han sagde... Hvor klog var han egentlig? Han var klog, bare, <laughs> han klog altså. men det er ligesom, lige sådan, lige, hvad var det egentlig, han sagde? Ja. Han sagde, at øhm, den, den, som er hygler, er kun en hygler, hvis han ikke indrømmer, at han er hygler. Eller omvendt, han har nok i virkeligheden sagt, jeg øh, er ikke en hygler, fordi jeg ved, at jeg er en hygler. Hmm. Så hvis jeg ved, at jeg er fejlbehæftet, ikke? Og jeg øh, gør ting, som er uperfekte, og som, som, øh, som jeg gør uden eller af na, ja, naivitet, eller hvor jeg ikke ved nok, om det jeg laver. Øhm, så, så kan jeg stadigvæk gøre det med, med god samvittighed, hvis jeg indrømmer sådan, at det her det er, er ikke perfekt. Og, og jeg, jeg ved godt, at jeg ikke er, er klimaguden, som gør alle de, de bæredygtige valg. Øh, så derfor så skal jeg heller ikke bruge det som argument at sige, at jeg er klimaguden, og det er derfor, at jeg ikke kører i bil. Fordi jeg gør alle mulige dumme ting. Klar. Men der er virkelig, jeg kan så også se nogle tiltag, som jeg virkelig øh, river håret ud af hovedbunden på mig selv over, at der ikke er sket endnu. Altså sådan noget, som at vi overhovedet stadigvæk har i engangsambalage alting burde der være flere gange eller, eller hvor man øh, havde sådan et pansystem, der, der galt for de her Ajax-plastikflasker, øh, sådan at man betalte 10 kroner, hver gang man købte et nye engangs øh, Så man skulle faktisk skynde, altså man skulle tage sin emballage med tilbage, og så i stedet for, at der, der stod emballeret øh, øh, Ajax på hylderne, så gik man hen i sin dispenser, og ligesom fik fyldt sine kander og sådan noget. Øh, der er jo sådan en... Øh, der er den her tendens af små butikker der popper op hvor man kan hente et kilo kikærter øh, og fylde på sin medbragte pose øh, eller at man får øh, ting i i i mål i stedet for pakket ind altså i stedet for seks æbler pakket ind i plastik og pap så så ligger de ligesom bare og så skal man tage dem derfra øh, den, det der med emballering det ved jeg at der er mange der går op i og også, øh, at øh, der er så meget skrald i, øh, altså, der bliver smidt ud i container fra alle superbrug og sådan noget, ikke? hvor jeg tror, at overvejelsen for de her enkelte butikker, det er, at jamen, vi kan jo ikke have halvtomme butikker. Mm. Det går jo ikke, at hvis du skal have en liter mælk, og du kommer ind i Netto, og der kun er den her en liter mælk, der står på hylden tilbage, ja. så er det som om, der er et eller andet væmmelse, sådan, ja. jamen, jeg skal ikke have den. Hvorfor har folk ikke taget den? Det er nok, fordi der er noget galt med den, ikke? Så, så de, vil gerne, de vil hellere smide x antal øh, 100 liter mælk ud, øh, end end de vil forhindre madspil. Ja. Æ, så der, der, burde, der burde der være en eller anden ny måde at indrette butikker på, hvor man kun ligesom blev præsenteret for det ene produkt, og der var måske kun det ene produkt. Altså sådan, der var kun en række af mælk, og du kunne ikke se, om der var ti eller kun den ene, sådan at du, at du ikke øh, ikke købte den. Eller at man bedre kunne fremskrive forbruget. Altså nu, nu lyder det her måske lidt kommunistisk, eller sådan noget, ikke med at plan, planlægge økonomien, og det er det vel egentlig også. Men jeg vil gerne øh, have at man forhindrer øh, spil eller ressourcespil øh, generelt ved, øh, ved at, at dele viden mellem hinanden. Så, så hvis du ved, at man, du drikker så og så mange liter mælk, så skal superbrugsen da vide dit privatforbrug, ja. så at de kan tilrettelægge, hvor meget de køber ind. De burde have adgang til den slags information hmm. i hele nabolaget. Ja. Men det er jo noget det, som for eksempel er ved at... Altså, der er jo mange, der i hvert fald spår butikkens død, netop af den grund, at hele det her... Øh, hvad kan man sige, manglende kalibrering i forhold til det, det forbrug, der egentlig er ønske om, at den, altså det giver bare et ressourcespil som er i sidste ende, ja. øh, hvad kan man sige, finansielt eller økonomisk dårligt for butikken. Og det er jo noget af det, som for eksempel online supermarkeder jo gør op med. Ikke? Ja. Der er en rigtig spændende virksomhed over i Canada, der hedder Goodfood, som er sådan et elektronisk supermarked, øh, som kører den her model med at, for det første, de kører den her, du snakker med, at, at begrænse udvalget. Altså, der er ikke 20 former for mayonnaise, du kan købe der. Der er to. Der er den luksusen, og så er der discounten, og det er det, du får. Ikke? Og, men så kører de jo så også den her, og det er jo bare kvad forretningsmodellen, der hedder, at det er direkte fra lager til butik, og i og med, at deres brugerbase er nogen, der ligesom vælger at bruge dem fast, så får de hurtigt et meget, meget øh, nøjagtigt, nøjagtigt øh, billede af, hvor meget der egentlig skal købes ind, ja. hvor meget der egentlig skal produceres. Ja. Så den løsning er jo er ja. i hvert fald på vej. Og men, det... men jeg vil lige... Og Okay, du kan sige det, du vil sige, men jeg vil gerne lige tilføje en ting. Og det er, når du beskriver alle de her ting, ikke, Vilas? Så kan man jo sige, fra mit synspunkt, til mit filosofiske gemyt, for det at sige, det, du beskriver der, er jo en masse mikrohandlinger, ikke? Mikrotiltag. Og de er jo sådan set gode nok, og de er praktiske, men deres mening, selve meningen med at gøre dem, forsvinder jo fuldstændig, hvis ikke, at der er et eller andet højere ordens abstrakt idé, der forener dem. Ja, bæredygtighed. Ja, det er så bæredygtighed, men... Jamen, det kan, jo, jo, vi men, ved alle sammen godt, at der er et tema for det, vi gør. Ja, men, men Ja, men er det, men er det ikke... Idé? Jeg føler bare, at det er sådan... Så siger du... Det er mig, der, så, det, hvis jeg skulle være dig nu, så jamen, der, jeg sige... Det, så tager du temaet bæredygtighed, og så lægger du det bare ned over alt. Men jamen, bæredygtighed, det, det er altså et meget komplekst begreb. Så det er sådan noget filosofipas. Det ja. kan vi ikke bruge til noget. Ja, men så, så det kan du jo både have ret i, og så øh, har jeg også stadigvæk ret. Fordi det er rigtigt, at der er et tema, som driver os alle sammen. Og det er, som jeg tidligere sagde, sådan en bølge, som vi alle sammen rider på. Og derfor kan vi ikke sige, at vi hver især har opfundet, eller øh, at jeg, jeg må godt tale om bæredygtighed, fordi jeg ved alting om bæredygtighed. Nej, jeg ved ikke alting om bæredygtighed, og derfor skal, kan jeg ikke tillade mig at bruge bæredygtighed som rettesnur for alle mine handlinger, fordi jeg ikke ved nok om det. Og, og jeg ved ikke perfekt øh, alting om alle filosofiske retninger og, og, og termer og sådan noget. Og, og derfor synes jeg også, at, at så er det ikke så er det ikke korrekt af mig at, at, at sige, jamen øh, på grund af bæredygtighed skal planlægger planlægge deres indkøb. Jeg ser bare, at der er ting, der bliver smidt ud, og jeg skal vende hver eneste krone derhjemme i mit private budget, og så tænker jeg, at det er fandme unfair det er åndfærdigt, at ting bliver smidt ud. Det er en ting, og noget med færre, det er sikkert også et filosofisk begreb. Men det, er også, det gør også ondt, at jeg tager korte bade og slukker for lyset og øh, drikker mælk, der er blevet for gammel, bare fordi jeg, ikke vil, altså fordi jeg vil forhindre ressourcespil. At jeg så kan gå hen i en container, der er stopfyldt med mælk. Jeg synes, det er sådan... Og, og det, det... at jeg går op i de her ting, er jo fordi, det er modfænomener. Det er en, en, bølge, som vi rider på. Altså, for, for 10-15 år siden, der grinte vi alle veganerne, det er der også nogen stadigvæk, der gør. Men jeg har holdt op med at grine. Jeg skammer mig over, at jeg har sagt, du spiser kaninernes mad. <laughs> <laughs> altså, øh, det, jeg var sådan en type, jeg har været bare med på det der, for det var mode dengang. Nu er måden, at vi skal være med til at, at drive den grønne omstilling. Og, og, det skal vi ikke gøre, fordi vi er heldige. Det skal vi bare gøre, fordi vi kan ændre vores lavpraktiske gørmål. Altså, vi skal starte med de der mikrohandlinger. Øhm, og jeg ser gerne, nu når vi taler om teknologier, der kan være med til at drive en, en omstilling, sådan noget som øh, kryptovalutaer. De, øh, jeg, har, jeg har ikke forstand på det, lad mig lige sige det først. Men de forskellige kryptovalutaer kan forskellige ting øh, verificere eller devarificere, øh, falsificere nogle, nogle handlinger. Og jeg, jeg ser virkelig gerne, jeg leder efter en kryptovaluta, der, der har noget med, øh, med transaktioner mellem mennesker, ikke af penge, men af handlinger sådan noget med, at jeg kan, jeg kan hjælpe min nabo med at rense hendes fliser, og så får jeg en eller anden form for like-værdi i, i point. Ja, eller, eller like, sådan som det er på Facebook, at hver eneste gang, der er nogen, der liker dig, så får du faktisk noget mere en eller anden form for valuta. Du, ja, du bliver mere værd. Ja, opmærksomhed. Positiv opmærksomhed. Man kan også give det modsatte, at hvis folk de, øh, laver noget, øh, som, som, er dårligt, altså smider skrald eller øh, hater øh, på, på, online fora eller sådan noget, så kan de få sådan en øh, monetær dislike. Så mister de point. Og, og, og alt det her, det taler jo for, øh, det er jo alt skrækscenarierne med overvågning og sådan noget. Og der vil jeg bare sige, der har jeg en meget kontroversiel Holdning. Jeg synes, at overvågning er godt. Det er måske det forkerte ord at bruge overvågning. Jeg vil sige, sådan at det er måske øh, bidrag, som, som vi alle sammen har, har lyst de, Den slags bidrag, som vi alle sammen har lyst til at give. Opbygger en fælles viden i samfundet. Altså sådan noget som, hvor mange liter mælk drikker du? Det er et mærkeligt spørgsmål og stille i dag, fordi folk vil sådan, hvad rager det dig? Mm. Men i fremtiden kan det være, at jamen, jeg spørger, hvor mange liter mælk du drikker, fordi jeg skal købe ind til netto. Så bliver jeg nødt til at vide det, for ellers så går det til spille, ikke? Og så, så jo mere, at vi alle sammen bliver interesseret i at, at stå sammen om det her øh, fælles mål, med bæredygtighed eller omstilling, eller jo, øh, klodens overlevelse, eller hvad vi nu bruger som overbegreb eller tema. Menneskehedens overlevelse. Menneskehedens overlevelse ikke? Hvis vi alle sammen er interesseret i det, så er vi også interesserede i at, at bidrage med information til den her gigantiske, alvidende <laughs> vi <Overbogen>. Hybonet. <laughs> ja, det det <laughs> Nå, det er det, jeg taler for. Mm. Jeg vil gerne have, at ligesom, ligesom du ved, hvis du stiller et spørgsmål inde på 8270 Højbjerg øh, Facebook-gruppen, og siger, er der nogen, der kan bruge den her øh, hønneboks? Jeg smider den ud lige lidt. Eller er der nogen, der har set den her kat? Eller... Øh, er der nogen, der vil tage imod fliserens til mig? Altså, så folk de bidrager. Jeg bidrager med det opslag der, og folk de bidrager med, har du tænkt på øh, også at bruge noget fliserens, eller hvad vil du så gøre, når du har højtrykspullet dem, fordi så bliver de jo ekstra modtagelige over for mos. Sådan folk hjælper hinanden. Det gør de uden at få penge for det. Hvad gør de det egentlig for? De gør det, fordi de har et eller andet sådan abstrakt følelse af at bidrage til noget, som hjælper alle. Jeg tror endda, at dem, som hater på, altså sådan skriver til politikere og siger, jeg håber, at du rådner op i en regnesten din klammesæk, et eller andet. Jeg tror, at mens de skriver det, så tænker de, det her, det kan hun bruge til noget. Det her, det. det, det, det så, så kan hun lige tænke lidt over det, og så finder hun ud af, at det var den forkerte politik, hun har ført. Altså sådan, jeg tror på, at folk, der taler på den måde, man skal der også være plads til, og vi skal bare lige lære, at når det er, han siger sådan, så mener han nok i virkeligheden, mm. jeg er uenig. Mm. <laughs> Æ, og, og alle de ting, der sker på og på de sociale medier, det er mikrobidrag. Så, så jeg tror på, at det her det kommer til at ske. Og jeg tror på, at lige nu har jeg en kontroversiel øh, og meget politisk ukorrekt holdning, nemlig at vi alle sammen skal være overvåget i den videste udstrækning muligt. Øh, fordi det hjælper til fælles bedste. Ja, det er da en forholdsvis øh, kontroversiel holdning, som jeg, jeg tror ikke i og for sig er på den måde. Altså, jeg synes, der er mange, mange gode ting i det, og det kommer jo for helvede også, bare om vi ved det eller ej. Ja, ja. Altså, sådan, det er jo på Teknologien vej. Teknologien kommer det der. Ja, ja, det gør den. Og, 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 og det er jo også Jeg nok. Jeg tror, jeg tror min, min eneste frygt for sådan et system, ikke, det er, at øh, som øh, hun siger i filmen The Social Network, der handler om Mark Zuckerberg, skaberne af Facebook, mm. øh, hvor han så har kaldt øh, hans date, en sæk på nettet filmen den åbner, åbner han set filmen social network ja uh, yeah, men jeg kan ikke huske okay, nogen film fantastisk film den den åbner på med hvor han er på date med en pige og så sidder de og snakker og han, du ved er jo fucking GG så hun hmm. afviser ham og så videre så går han hjem drikker lidt bajer, og så det første han gør på nettet der er at skrive at hun er en fucking bitch så senere så kommer han så hen for at sige hey, du ved jeg er ked af det eller kan vi snakke eller sådan og sådan the internet is not written in pen mark it's written in ink og det kan være mit største problem med det her overvågningssamfund. Ikke? At du ikke det er, at kan ting tilbage. Internet, ja, internet er skrevet i blæk. Og hvad gør det for vores øh, evne til at kunne tilgive? Hva, hvad, hvad gør det for vores evne for at kunne acceptere øh, fejletrin? Og acceptere jeg tror også, at ord er, er blæk på den måde der. Altså, det er ikke noget nyt. Hvis jeg siger til dig på et tidspunkt, et eller andet nederen, for eksempel uh, håndeligt, at du ikke kan finde ud af at bruge en nedstryger hey, eller Hey, du skal ikke nævne den <laughs> <lige> nedstryger. <laughs> uh, man kan ikke, uh, man bliver nødt til at stå ved, at man har gjort nogle fejltrin, og og så uh, så kan man søge forsoning eller man kan vise sig fra sit bedre jeg eller sådan. noget. Altså det er vel det fængselssystemet er til for ikke. Det er for at at, at i rette sætte folk sådan at de opfører sig ordentligt og siger okay, det gør jeg ikke igen og jeg har faktisk fortrudt det. Men sådan man skal også angre det jo. Og det kan, det kan folk jo godt mærke. Ja, men min så. frygt er, at det, det her system, det her overvågningssystem, ikke vil tage højde for, at folk har angret. At de fortsat, fordi det bare vil være et tal, folk har fået proppet på sig, et eller andet skruer. Og der er en forældelse på sådan noget. Så der skal være en forældelse i det her. Nej, men det er, om man fastsætter det på det givende hjemmeside, sådan, når du har haft det her indlæg, og det er mere end 10 år gammelt, så gælder det, du mente ikke længere. Ja. Verden har forandret sig, og du har forandret dig. Ja. Så der du tror på at det er helt naturligt, hvis én. Yeah, ja, faktisk så inde på Facebook, der er der rigtig mange gamle opslag, som ikke længere, altså Facebooks link virker. Altså når man skriver den her URL, hvis jeg trykker på det link, så virker det ikke længere. Ja. Så der er mange ting, som bare forsvinder. Mm. Og det kan godt være, at et eller andet sted derude så ligger det i en eller anden backup. Men men det er men altså selv del, hvis der var nogen, ja. der havde adgang til den backup, så så var det billedet af nøgne mig i en sauna ikke længere gyldigt. Mm. Jeg har ikke længere den flotte overkrop, som ja. jeg havde dengang. Ja. Og de det hashtags er. gælder ikke længere. Mm. Altså, mm. fuck weekends. Eller... Ja ja, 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 Hvad hedder det, jeg kommer til at tænke på? Har du mere travlt nu egentlig, end du nogensinde har haft? For fuck, man, da vi lavede Skarsø, jeg var sådan, det var også noget af det, der, jeg tror, der, der, gjorde dig til en rollemodel for mig, eller en, en mentor for mig. Det var, at jeg bare så din relentless arbejdsetik. Altså, du, kunne bare, du blev bare ved, og du var altid på farten. Og du ved, der er nærmest også noget sådan lidt skræmmende ved, hvor meget du hele tiden er på farten. Er du, men hvad, altså sådan, er du, føler du, at du har lige så travlt nu, som du det Jeg gang? er den helt samme der, på det der punkt der. Jeg vil ja. gøre hvad som helst, alt hvad folk de beder mig om, bare for at være del af det der team, og for at opleve den der pingpong. Så hvis folk de kan betro mig med en opgave, så, så vil jeg gøre alt, hvad der står mm. i min magt for at løse den. Jeg er bare så mega flink. Men har du reelt de opgaver stadigvæk? Altså, det, nej. Er, nej. Jeg der har er... min søn, og ja. han har en kæmpe stor opgave. Jamen, det det. Og så er jeg jo heldig, at det er mig, der er den hjemmegående, og min kæreste går på arbejde og tjener pengene til, at vi kan købe ind, og at jeg bare kan lege med min søn indtil videre. Ikke? Når han så begynder i institution, så får vi flere udgifter, end, end vi kan betale for. Og så, så bliver jeg nødt til at få et job, ikke også? Ja. Så det, og så er det faktisk lige meget hvad det er for et job. Jeg, har, jeg skammer mig ikke over at samle skrald i vejgrøften. Nej, men ja, så, så det vil nok være det er en af de ting ved mig, der aldrig nogensinde rokker sig. Det er at jeg er skidearbejdsom. Ja, man kan proppe dernede, hvor man fucking vil, ja, så skal og du man ikke kan bede den. mig om alle typer ja. af opgaver. Ja, ja, ja. ja, ja altså ja, ja. Når, når jeg står og, og klipper øh, hæk, et eller andet sted, og der så er ham der, der kommer gående forbi, som alt, sådan en er der altid, der siger, kommer du ikke også hjem til mig og gør det der? <laughs> når du er færdig med at feje der, kan du så også feje hjem med mig? <laughs> ja. så, altså, så siger jeg, ja, mm. jeg kommer lige, når jeg er færdig her. Og det, det havde de ikke lige regnet med. Nej, nej. <laughs> så, så ja, den, det, det karakteristik er mm. spot on. Men er, du, men, det, er det men er du sådan lidt i, i en smertetilstand lige nu, fordi du engang kan få lov at få forløsning på din arbejde? Ja, noget? det er rigtigt. Det, det er det, som hjemmegående, de også brokker sig over på alle de Facebook-grupper med hjemmegående. Det er, jeg er helt blank. Hvad skal jeg lave med mit barn i dag? Hvornår får jeg tid til mig selv? Hvad, <laughs> Hvad skal jeg gøre? <laughs> øh, folk vil gerne en hel masse ting, og de vil gerne ud og opleve noget og sådan noget. Men energien er bare væk, fordi man er til stede for, for sine børn. jeg, jeg tror, jeg taler ind i alle forældre, holdning til mm. vores opslidende det faktisk er. Så det er faktisk et mere, hvis du, man tager det time for team, vil du så sige, det er et mere opslidende arbejde end noget arbejde, nogensinde har haft? Ja, fordi jeg kan ikke skifte spor. Altså, Jeg har altid været god til bare lige at hoppe fra den her opgave til en anden opgave, og så drikker vi os lige fuld, og så går vi ud og fælder nogle træer, og så kører vi lige til gern, og så gør vi lige det. Men nu er der ligesom, jeg skal hele tiden, jeg kan jo ikke vende ryggen til ham her. Mm. Jeg skal hele tiden øh, være på ham og, og snakke med ham, og, og sådan noget, fordi det er også vigtigt for mig som, som sprogvidenskabsmand at øh, min søn han lærer at tale meget snart. Jeg, jeg skammer mig over at han øh, ikke kan lave helsætninger som uh, som alle forstår. Det er meget med sådan forkerte konsonant og sådan. noget. Uha, det gør ondt. Han, på jeg har fået ham tjekket, ikke? Uh, se, nu gør du det der. Det der med Clean Kantine der, <laughs> at du du uh, du prikker til min dårlige familie, og nu bliver jeg nødt <laughs> ja, ja, til at gå hjem og tjekke ikke. ham. <laughs> han fejler ikke noget som han helst. det gør han ikke. Han er en fantastisk dreng, mand. Ja. Og kæft, han har også bare noget energi, mand. Ja. Kæft, han er... altså, det er, det er, så vildt det der med sådan, det, man kalder social modellering, ikke? At man modellerer... Altså, børnet, børn modellerer sig efter deres, du ved, primært forældre. Altså, man kan fandme godt se, hvor han har den der. Altså, han er fandme ikke bange for at gå ud i vandet. Nej, men det tror jeg ikke, jeg kan tage æren for. Det kan du ikke. Nej, den der, øh, den, der er en personlighed, der bliver medfødt. Ja. Fordi vores næste barn bliver ikke ligesom ham. Nej. Øh, hun bliver anderledes. Er der, Æ... en, er der en ny på vej? Nej, altså det kan jeg da godt håbe på, men det mm. er der altså ikke, for, mm. fordi så. Altså du vidste ikke du, vidste, så, så ikke, du, jeg du, ikke, du vidste ikke du ikke skulle i sommerhus i hvert fald. Hvad <laughs> det næste. Er der nogle overraskelser ja, ja, derhjemme. der ja. hjemme? <laughs> nej. Øh, der er noget der, der der er helt klart meget der bliver medført. Altså men, altså han er ikke han er ikke det er ikke mig der nej, har han gjort ham. Men han minder om dig, lad os bare sige på den måde så. Ja. altså han er godt nok altså han er fem og øh, ja men han er, han er fucking altså jeg tror aldrig jeg har mødt et barn der var på den måde så øh, øh og jeg har ikke mødt særlig mange ikke? i den alder mm. men som virkelig bare på den måde var klar på kontakten og uden det var på sådan en øh, du ved der er også sådan en øh, en psykisk sygdom, ikke der handler om sådan en dependency at man alt for hurtigt knytter sig til fremmede mennesker og det kan også være et tegn på neglect til ja, okay. men okay. men, så, men han det har det igen. Ja, men, no, nej, men, det, men nej, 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 men det er bare for at sige, at sådan, det kan også godt nogle gange føles sådan lidt klamt, den måde, små børn kan klæbe sig til fremmede voksne på. Det kan ja, godt nogle gange være sådan jo, lidt det er. Men sådan var han slet ikke. Altså på den måde søger han også dig, men han var bare også super klar på, hvad fanden der lige skete omkring ham. Altså han var sgu ikke bange for noget. Ja. Altså, sådan, det, var, det, det var fedt at kigge på. Det, her, det, det er han så nogle gange. Nu kan han godt være rigtig generet og sådan noget. Ja. Men vi prøver på ikke at I talesætte det, fordi jeg har sådan en idé om, at hvis man siger, ja, men han er også generet, så er det netop, at man, altså man kan godt skabe ja. nogle omgivelser, som mm. så ufrivilligt kommer til at påvirke, øh, at han rent faktisk bliver generet. Mm. Og det er vi meget opmærksom på, at der, der er mange handlinger, man gør som forældre, som man tror, man gør <laughs> med en eller anden begrundelse, sådan, at han skal lære det her, fordi det der. Og så forhindrer man ham faktisk i at lære det, fordi man gør det. Eller mm. det har nogle andre konsekvenser det der med at børn for eksempel ikke vil dele legetøj, hvor har de det fra? Altså det, har, det, er, en måske, det, er, jo, det er jo noget af alle folk der skammer sig over. Åh nej, åh, kom nu del nu, du skal dele. Mm -hmm. men, men det er måske det at de er ejebegærlige øh, omkring deres legetøj er, er måske noget vi også har lært dem. Hvis noget med nu skal du spise din mad, det kan være bare det at vi siger nu skal du spise din mad, det er sådan det er dit mad. Så derfor du, det er dit job eller det hmm. her eller det man hele tiden giver noget til børn. Det altså vi lærer dem jo det der. Ja. At de, at de er nogen der får noget og ikke nogen der er. Så ja. helt ufrivilligt så kommer man til at, at påvirke børn i den retning. Det gælder også for kønnhed. Altså jeg øh, siger ikke aktivt til min søn, du er bare mega stærk mand og du nu skal du opføre dig som en rigtig dreng. Lad med at græde i de tæskerne. <laughs> ja, ja, ja. Det gør jeg ikke. Øh, men jeg gør alle mulige øh, ting, jeg ikke er klar over, som presser ham i en kønnet retning. Altså, som gør, at han bliver en dreng. Og at, at, at altså... Han bliver øh, klær, jeg tror, som der, er, der er mange, som, som, apropos det der med overfilosofiske temaer, går så meget op i kønnethed, så den slår helt over. Altså, så, så bliver de... Så bliver de ekstra meget kønnet. Mm. <laughs> Hvis du vil følge mig. Ja. Hvis man prøver hele tiden at behandle et barn ukønnet, så kan det være, at det bliver uh, mere kønnet. Uh, eller hvis man uh, uh, konstant prøver at uh, gøre alle de kønnede ting, at give en dreng uh, den farve tøj på, eller tale til en pige på den og den måde, så kan det være med til at gøre, gøre det omvendt. Mm. Ja. Jamen helt sikkert. Altså, det er bare sådan, det er med mange, ja, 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 mange ja, og ting. Det må, jeg kunne også forestille mig, at det må sætte ind i en konstant Øh, neurotisk tilstand af, hvad fanden gør jeg, og gør jeg det rigtige? Altså sådan ja. alle de her overvejelser, man har, hvad fanden har jeg? Altså sådan, fordi det er jo, der er så mange ting, mand. Ja. og alt man gør, der er der nogen på internettet, ja. der har en holdning om, <laughs> at det er det forkerte. Ja. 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 <laughs> og, og når man møder nogle børnefamilier, og deres barn allerede godt kan tale, mm. så har de brug for lige at knytte en kommentar til, jamen, det er fordi, vi taler med hende sådan og sådan, og vi synger de her børnesange, og læser de her bøger. Det er derfor, hun kan tale. Mm, ja, jeg tror på det, og jeg har dårlig samvittighed nu, men derudover tror jeg også bare på, at øh, hun og hendes hjerne var lige parat til det. Ja. Hun havde det Og Einstein i... lærte først at tale, da han var fire. Ja, så, okay, den skal, man, det altså det huske. Den skal ja. man huske. Den skal man huske, den er, Den er rigtig god at have med. Einstein, han bliver beskyldt for mange ting. Ja, det gør han. Der er mange ting. <laughs> mange ja, ja. citater. Ja, mange. Ja, Bambi kan lige glat i citat Einstein. <laughs> ja, det er, um, bro, det er, uh, det er weird det her med at, uh, det er weird, det her med at stå i de her forandringsprocesser. Jeg tror ikke på, at man som menneske kan ændre sig øh, eller få et nyt syn på tingene ved at beslutte sig for at gøre det. Men det er bare som om, at der er ting, der sker ved os i livet, som bare af et eller andet grund tvinger os til at blive til nogle andre mennesker, end vi er. Ja. Og, æh, og meget af det er ikke din egen vilje. Nej, det er nej, en bølge, vi, vi rider på. Det sker ikke? bare. Der er nogle strømninger ja, i samfundet, ja, som ja, påvirker ja, ja. dig i den retning. Ja. Så, så, så bæredygtighed og kønsdebatten og ligestilling og, og borgerkrigstruslen eller økonomisk ustabilitet i, i verden og alle de der trusler mm. og temaer, som mm. der er lige for tiden, mm. de påvirker os til at gøre bestemte ting mm. og træffe bestemte valg, som, som vi tror, vi gør bevidst mm. og som vi i virkeligheden. Gør ja, ikke herover. Jeg ja. havde en, jeg lavede et super interessant podcast med nogle venner her forleden fra en psykolog og en teolog, en, min tutor og gode ven Tave, og så hans rigtig gode venner også, til ham også en af mine egne venner, bestemt Rasmus, hvor at så er der blevet spurgt, hvad er mening med livet? Og så siger Maja Tave, vi kommer med vores svar. Men så siger Rasmus noget rigtig klogt, synes Siger, der, der, du ved, måske er der ikke så meget mening i spørgsmålet, hvad er mening med livet? Måske burde vi hellere spørge, hvad er livets mening med os? Mm sådan noget skæbne noget, eller hvad? Ja, eller bare for en måde at sige på, at du ved, sådan, du har ikke nogen kontrol. Ja, man skal bare give efter livet, for de ting, livet, du Livet i. giver dig din mening helt automatisk. Du ved, livet gør nogle ting med dig. Livet, det tvinger dig hen i nogle steder, du ikke kan gøre noget ved, mand. Mm. Du skal have nogle børn. Ja. Det kan du ikke gøre noget ved, mand. Det kan du ikke have en holdning til. Jamen, det, det, derfor, sker det er derfor, det er så svært, når folk stiller en, en spørgsmål, ved, hvorfor har du ikke gjort det her? Ja. Altså, hvorfor har du ikke... Din egen gård endnu, nu Hvorfor har du ikke købt en elbil. Mm. Hvorfor kan dit barn ikke tale endnu? Altså sådan, øh, jeg jeg vil gerne have brudt ud af min skæbne. Jeg vil gerne have brudt ud af min øh, sociale arv. Men det kan godt være decideret umuligt at træde ud af. Øh, og og selvom det er muligt, så er det måske lige så godt bare at acceptere, at jeg er hvor jeg er. Uh, og, og det bliver jeg nødt til at, at arbejde uh, ud fra, i stedet for at bekæmpe det. Og det er jo skide nemt for mig at sige, at jeg er så privilegeret. Altså, jeg har, jeg har ingen bekymringer. Der er ikke nogen naboer, der prøver at slå mig ihjel. Der er, jeg bliver ikke kastet sten igennem min rode. Der er ikke nogen, der stjæler min cykel eller min barnevogn. Uh, eller uh, mi, mit barn er ikke uh, lamt, eller uh, bliver udsat for vold. Eller. Der, der er ikke noget at bekymre sig for. Der er mad nede netto, og du ved... Folk øh, er faktisk flinke. Det, altså, ja. det var bare for at sige, at jeg har det ikke slemt. Du har det godt. Jeg har det, du rigtig, har det faktisk godt. rigtig godt. Og, og det der med mening med livet, det kommer altid til at have sådan en eller anden idé om, at øh, der er noget fortabthed over tilværelsen. Hmm. At vi øh, at vi sådan bare svæver igennem sådan en, åh oh, nej, åh oh, nej, hvad, hvad sker der for mig? Åh, hmm. oh, hvad skal jeg da stille op? <laughs> Men... Men vi er fucking bare heldige at være i live, og, og, øh, og vi kan hjælpe hinanden og gøre ting for hinanden. Mm. Og det skal vi gøre. Og så er der rigtig meget øh, frygt derude. Du siger noget med autoritet og øh, øh, virusepidemier øh, og sådan noget, ikke? at det kan være med til at sk skabe sådan noget autoritet. Ikke? Men det er du bange for, det ja, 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 er. Jeg er bange for alt det der ensrettede, som gør, at vi lige pludselig holder op med og gøre de ting, vi hver især har lyst til, eller hver især har kendetegn. Øh, så vi skal, vi skal hele tiden prøve at, at være den, vi er, og ikke lade os øh, øh, blive forvirret af, sådan at jeg skulle jo have været øh, husejer nu, eller øh, jeg skulle jo have nået at tjene min første million, eller jeg skulle måske ikke have, have været en dreng. Altså, sådan, der er masser af ting, som vi går og bekymrer os over, fordi, og det er på grund af den der ensretning. Vi bliver presset af folk til at gøre en, nogle bestemte ting. Det er skide synd for alle dem, der stikker en lille smule ud. Og det, og det gør vi alle sammen. Vi stikker alle sammen en lille smule ud på hver sin måde. Mm. Øhm, ja. Altså for eksempel det der med, at jeg har lyst til at hjælpe mine naboer, men de er bare sådan, fremmede mennesker skal fucking ikke komme ind <laughs> yeah. og rense mine fliser. Yeah. Og der var også flere af dem derinde på gruppen, som sagde, det der, det er for godt til at være sandt. Ham der, han er en skammer. Det er, det er fordi, at folk bare går ud fra, at øh, folk er ved det værste, og øh, lige snart der er nogen, der stikker udenfor, jamen så er det nok, fordi der er noget galt med dem. Ikke? Og, der, og så må der være noget galt med mig, fordi øh, jeg vil virkelig gerne stikke ud der. Jeg, jeg tror også, at folk er bange for at blive afvist. Netop fordi, at de jo gerne vil være inden for, for normen. Ikke? Folk vil gerne passe ind i den her kasse. Jeg synes, folk de skal prøve på at komme ud og, og lave noget, som, som skræmmer dem. Altså, prøv at blive afvist. Mm. Øh, sig noget til nogen Som du godt ved de siger nej til Sådan, For eksempel lige nu her med coronatiden der, Jeg skriver og skriver og skriver til mine venner Kom nu vi tager op og klatrer i træer Eller vi, vi går ud i en sump og spiser spagnum Eller vi øh, tænder et bål nede på stranden Eller vi gør nej, nej, det, nej det kan jeg ikke lide Eller sådan øh, De afviser mig helt vildt meget mm. Men jeg bliver bare ved med at gøre det Fordi jeg, jeg vil gerne det her og, og jeg bliver stærkere med afvisningerne mm oj, oh, damn, Det yeah, kill you, make Lige stronger? pludselig, så er der more. nogen, der siger, du må godt uh, rense mine fliser, og ja, men jeg, jeg vil gerne tage ud og spise uh, salat uh, ude i den mørke skov, mm. eller uh, crazy andre idéer, som man kunne få, og som lyder for mærkeligt til, at folk, de gider med på det. Ikke? Uh, så lige pludselig så er der nogen, der gør det, og så får man bare en oplevelse, der vælter alle afvisningerne af pinden. Mm. Gør dem fuldstændig ubetydelige, ja. på den måde, ja. Æ, så øh, mit råd til folk, det er bare, øh, gå ud og gøre noget, øh, som folk helt sikkert vil <laughs> være skeptiske overfor, ja, ja. og ikke vil tro på, fordi at øh, du spørger på en mærkelig måde, eller sådan noget. Det griner hun, fordi det der var jo sådan, basically min strategi, da jeg lige var blevet færdig på gymnasiet, i forhold til at, at score damer. Jeg havde aldrig sådan været sammen med en dame, jeg var virgin, så mm. jeg var 18, ikke? Øh, og det var netop i tanken, sådan, du ved. Nu begynder jeg bare at gå i byen hver uge for at blive afvist. Nu skal jeg bare ud og blive afvist en hel masse gange. Og du ved, det var jo den attitude, der også gjorde, at man et eller andet sted kunne få noget på fucking kron. Ja. Fordi man netop, altså er uden den frygt for at blive fucking afvist, så du ved. Jamen det er lige øh, sømmet på hovedet. Det ja. Den. Det er lige præcis det der, der gør, at man kommer videre det er, at man skal træde ud i det der minefelt, og træde forkert. Og hold kæft, det lyder egentlig banalt, når jeg siger det sådan her, at det går for mig. Det er jo, det ved alle jo godt i forvejen. Ja. Vi skal være modige, ellers sker der ikke noget. Og vi skal gøre noget anderledes, ellers så kommer vi ikke videre. Ja, det er ret banalt. Det er det, men altså, fuck det. Altså, og, vi skal, og vi skal stole på folk. Det var også noget, jeg var sygt spændende med. Jeg snakkede med en uh, religionsforsker her forleden, uh, i tirsdags. Uh, og han sagde det her med, at der var noget sjovt i, at hvis du ikke har tillid, så er du immobil. Ja. Uden tillid, så er du immobil. Fordi ja. du, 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 en hver handling i den her verden kræver en implicit, i det mindste i hvert fald implicit, tillid til andre mennesker. Du kan næsten ikke foretage en handling her i verden, der ikke involverer andre mennesker. Og hvis du ikke stoler på, at de mennesker i et eller andet grad ja. kan hjælpe dig med at nå dit mål, så kan du aldrig nogensinde foretage dig en fucking handling. Jamen altså. det her, for at bringe os tilbage til det der med, hvis jeg står til at opvaske og du kommer og spørger, kan jeg hjælpe med noget? Mm. Så skal jeg have Altså, hvis jeg skal sige, ja, øh, du, skal gøre, du tager bare opvasken herfra, skal jeg have tillid til dig, mm. for at kunne øh, at inddrage dig. Mm. Så, så ja, altså... Men man skal have tillid til, at øh, at andre øh, de har de samme mål som en selv. Øh, både for at kunne give dem en opgave, men også for at tage imod en opgave fra dem. Dude, har du nogensinde haft en forfærdelig chef? Jeg har haft en, som sagde, i vil jo gerne have nogle penge, ikke? Altså Kommer til en aftenvagt, I vil jo gerne have nogle penge, ikke? Den, den, den er, det er sådan en lidt træls dilemma at stå i, fordi ja, jeg vil gerne have nogle penge, men jeg gør også det her, fordi altså sådan, det er ikke kedeligt. Altså sådan, jeg, jeg vil også gerne gøre det for fællesskabets skyld. Der måske er sådan, måske er det ikke. Jeg synes bare, det er træls at blive, blive, uh, ja, få at vide, man skal at skal er en, som ja. giver en en opgave, Hvad er at du motiv? gør det her. Fordi, ja. Lidt ligesom, hvis jeg gav uh, en opgave til dig og sagde, du gør det her, fordi du gerne vil du gerne kende mig noget bedre. Mm. Eller du, fordi du vil jo gerne være mere sammen med mig, ved du ikke det? Altså sådan, så, det kan godt være det rigtigt, at du gerne vil være mere sammen med mig, men du skal ikke putte mine intentioner ned i halsen på mig. Dem vil jeg godt selv stå med. Mm. Og det er også det, jeg sagde der til start med, at når man laver sådan et teamarbejde og skal pingpong med nogen, så er det også vigtigt, at, at, nogen, at de føler, at de selv fandt på den her opgave, at de selv var med til og tage den opgave. Den er vel ikke presset ned i halsen på dem. Det er der, jeg er tit træder forkert, at jeg går hen direkte og beder folk om at gøre noget for mig. Ja. I stedet for at lægge op til, åh, jeg har brug for hjælp, det er fordi opvasken, den er så stor. Mm. Og så regner jeg og lidt håber på, at folk siger, det kan jeg godt hjælpe med. Mm. Så, og det er det, nogle de, fordi de gør det på den trælse måde, hvor de siger, du skal tage opvasken, for du laver jo alligevel ikke noget, ja, eller ja. det, det du er du jo så god til, eller det er fordi, du er kvinden, at du skal gøre det her. Altså det der med at komme med nogle ekstra forklaringer på, hvorfor det er, at de har lyst til at gøre opgaven, så, så bliver folk jo øh, øh, anonymiseret eller, eller sådan noget, ikke, og det er der ingen, der kan lide. Mm, mm, mm. Og jeg tror også, folk er, altså, at folk er også bare sultne efter den der anerkendelse for arbejdet, når de har gjort det. Ikke? Yeah. Altså, at det er også yeah. sindssygt vigtigt, at folk, de kan også gå ikke noget, hvis ikke de får et rygklap bagefter. Altså, yeah. den der med at men se Men rygklappet mig. er afhængigt af, at det var noget, de gjorde på deres eget initiativ. Yeah. Du kan ikke blive rygklappet Nej. for, hvis du nu er slave, mm. ikke, så du står der ufrivilligt og hugger sten ude i ørkenen, mm, mm. og så der ham der slavepiskeren, han kommer hen og siger, det var fandme godt, godt hugget i dag. Mm. Ja, men det var jo ikke mig, der ville det her. ja, yeah, ja. Yeah. Altså, jeg er... tror ærligt talt faktisk, der tror jeg faktisk, jeg har et mere lavt syn på mennesket. Jeg tror faktisk, at de fleste mennesker der er sådan, du ved, altså det kan godt være at slave, men han kæft, jeg er den bedste slave. <laughs> And this det, motherfucker. Jamen, nej, nu du siger det på den måde, det er noget mm. rigtigt nok. Er det ikke mm. det der, der hedder Stockholm-syndromet eller sådan noget? Jo, eller nej, jeg tror bare, det er et naturligt sådan, forsøg på at have noget status, lige meget hvad for et hierarki, du er i. Det er jo da også derfor, man kunne få du ved, jøder i barakkerne til at du ved, stikke deres med venner og deres med medfælder, fordi at du ved, hey, du vil lige den her, på det her armbånd på, mand. Nu er du leder af barakken, du vil. så skal du bare lige fortælle os, hvad der sker, men så er vi altså også gode venner, og det skal du bare vide. Du er altså den bedste, dude. Det kan godt være, at du skal dø om to uger, ligesom alle andre her. Men i de her to uger, min ven, så er du altså top 20 i den her barak. Og det var der jo folk, der gladeligt sagde ja. ja, til. Ja. Jeg føler lidt, du trak Hitler-kortet der. Du, du ved, når man sidder og har en diskussion med nogen, så, ja. så hvis man trækker sådan ja, det noget, det et der er det en, lov. Der er en lov. Ja, du må ikke bruge jødernes udryddelse og jødeforfølgelse, mm. eller Hitler. Men hvilken udryddelse <laughs> må jeg så bruge? <laughs> det er fordi, det siger, du ved, det sætter ting i meget... Ja, men skor. så lad os tage stikkerne i, ja. hvad hedder det, i de kinesiske hvad hedder det, boligkomplekser ikke? under uh, Mao Zedong, ikke? Det ja. var det samme, ikke? Du kan, få, uh, du, kan, du kan få folk ind i en uh, betonblok, hvor de skal bo i kummerlige forhold op og ned af hinanden. Men partiets mand til gengæld, han får altså lige et æble mere end alle de andre. Og ja, han, så er det jo det, der er Ja ja. Ikke? ja, ja, det er da rigtigt, men altså, jeg tror da, at den der begyndelse, ja, det, det kan du måske have ret i, men jeg tror, at den anerkendelse kan du ikke komme ud, altså, jeg tror ikke, du kan komme ud om, at den okay. anerkendelse, Jamen. den har lidt at gøre. Nej, men det, det er nok rigtigt nok. Det ved jeg altså, det ved Så jeg. Så kommer man lige pludselig til at gerne, og vil blive set op til af dem, der udnytter dig. Ja. Ja, og jeg får tit at vide, når jeg gør noget frivilligt for folk, Vilas, du bliver jo bare udnyttet. Der folk, de, de sætter jo ikke pris på, at du øh, højttrikstranserer deres fliser eller hjælper dem over vejen eller giver dem en plads foran i køen eller hvor det var. De vil jo bare gerne udnytte, der du er glemt bagefter. Altså sådan den der anerkendelse, man tror man får, den er ikke noget værd. Mm. Det er der mange der der siger, men men anerkendelsen er meget værd. Æ, mm. Og det giver én en, en illusion om at vi står sammen i det her samfund. Ikke? Mm. At I, nu gav jeg nogen øh, noget ekstra plads til at være i det her samfund, og jeg gav dem lov til et eller andet. Gav dem noget kærlighed. Og så giver de mig noget kærlighed tilbage på et eller andet punkt. Ikke? Men der skal man have den der tillid, du nævner. Mm. Øh, man skal have en tillid til, at når jeg gør noget for nogen, så kommer det tilbage på en eller anden måde. Mm. Øh, og det er sammenhængskraften i et mm. samfund. Mm. Har du hørt om kærlighedssprog? Nej. Det er sådan en, øh, hvad kan man sige, sådan en pseudo teori om, at folk de ligesom har nogle forskellige kærlighedssprog, de bruger i relationer til andre, så man kan enten, du ved, give sin tid, man kan give tjenester, man kan give gaver, man kan give, du ved, øh, berøring. Og det, der så er så interessant ved teorien, jeg synes, det er meget sjovt, altså, det er, at man, folk har ligesom både en måde, de viser kærlighed på, men der er også en måde, de tager imod kærlighed på. Altså en måde, de, hvor de føler sig elsket af andre, når de gør det over for dem. Det er sådan noget, man typisk, altså det er jo ja. mest prominent i sådan et kærlighedsforhold, ikke? Ja. Hvad, hvor, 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 tror du, du ligger på de to? Jeg kunne forestille mig, at du giver kærlighed ved at give folk tjenester og give folk, din give folk alt tjenester. Altså det der, du spørger om, det er, om nogle mennesker overhovedet gør noget, uden en forventning om at få noget Overhovedet igen. Nej, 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 Det, jeg er interesseret i, det er at vide, hvordan, hvornår føler du dig elsket? Hvad skal folk gøre for dig, for at du føler dig elsket? Er det det samme? Skal folk også give dig tjenester eller sådan i dit forhold? Jeg tror, de skal give mig en opgave. De skal give mig en opgave? Ja. <laughs> ja, jeg, jeg mangler... Prøv her. Min telefon, den er åben. Folk, ring til mig. Giv mig noget at lave. Det er så frustrerende at sidde derhjemme og kun lege med min søn, og, og der er aldrig nogen venner, der ringer og bare sådan de må godt bare ringe og sige, hey, jeg, bare ringer sludder sluder. Og sådan, det er skide hyggeligt, bare ikke nok. Altså, jeg vil helst lave noget, ikke? Mm. Så jeg vil, jeg, folk, de skal ringe og sige, øh, jeg har et problem med min computer, eller øh, jeg ved ikke, skal jeg købe det her produkt, eller eller skal du komme ud og fælde et træ for mig? Altså, jeg mangler, jeg mangler, at folk, de ringer til mig og, og, og ved mig noget. Og har tillid til, ja. at, at, jeg... Altså, det er det, der betyder allermest. Prøv, så... jeg, har, jeg, kan, jeg har noget kærlighed, jeg kan give dig her, fordi... Nu skal vi lige se her. Det er, fordi jeg har et forfrygteligt problem for tiden. Med, med din telefon? Med vores podcast. Vores, prøv at Jeg prøver... Jeg har du både er, inde oplevet, vi, Spotify, vi, jeg er inde på Spotify. på Spotify, og ja. vores, jeg har, vi har fået et nyt billede. Ja, det er grimt. ja, det er grimt det her, men det nye billede er da pænt. Har du set det? Nej, jeg har ikke Nå. set det nye billede. Og så har vi oplevet en ny episode, og det vil ikke komme på Spotify, mand. Det vil gerne komme på iTunes, men det vil ikke komme på Spotify. Ja, er det for langt? nej, det er ikke for langt. Nej, nej, det er det sammenlignende, som alt det andet, og det er kommet på iTunes. Vi er på iTunes og Spotify, okay. ja. og iTunes har accepteret det. Ja. Og fået opdateret det hele, lagt nye episode op, og det her, og billedet, det nye billede er også kommet op. Men fucking Spotify vil ikke gøre det. Ja. Nu. Sygt det vil jeg gerne hjælpe dig med. Jeg ved ikke noget om det. Jeg udgiver ikke selv podcast. Jamen, du kan godt lide svære opgaver. Ja, men jeg vil jo gerne sætte mig ind i, hvad, hvad der gør, at den ikke er blevet uploadet ja. endnu. Ja. Det kan være, at det lige pludselig, så er det der. Får det se. kan også være, at du skal uploade det en gang til. Her rammer vi jo fuldstændig. Jeg har prøvet at gøre det mange gange. Kernen af, hvorfor folk også har svært ved at tage imod din kærlighed og dine tjenester, det er fordi i det, at jeg giver dig den her opgave, ved du hvad? hvad tror du, jeg tænker? at øh, når jeg er færdig med at forklare den her opgave, så finder jeg en undskyldning for, hvorfor jeg ikke kan løse den. Nej, så... nej, Nå. det var da et gæt. Det er godt, det var rigtig kvalificeret gæt. Det er, hvad skal han have til gengæld? Nå, hvad skal jeg du have for det? Hvad kan jeg gøre for dig? Det problemet er, ja. at folk har en implicit reciprocitets tankegang ikke? Jamen, det er jo netop det der med, at, øh, at man ikke gør folk ikke, kan ikke for... folk, folk, føler sig, øh, ja. folk føler sig i minus, hvis de tager imod en tjeneste gratis. Jo. Det er rigtig spændende det der med gavegivning og, ja, og, og tjeneste og, som, og tjeneste. Fordi det Fordi jeg tror, det er faktisk derfor, folk, de har så svært ved at tage imod gratis ydelser. Det er, fordi de føler, at, at, at tilbudet om en opgave, er egentlig tilbuddet om et handleforhold. Jamen det er det også, det vil ja. jeg gerne indrømme men du ja, men du er fandme god til at ikke, du god til at lade som om det ikke. Og der, vi. ja, du vil kun ikke... have anerkendelse. Jeg siger ikke nej til 400 kroner. Jamen det er det, men det er det folk, de vil nemlig det er det, men jeg tror det er det. Folk, de, at hvis du ikke namer det, er det der er så smart ved kapitalisme, ikke? For du ja. kan sige, jeg kan komme og vaske din fliser for 20 kroner. Når folk de giver dig de 20 kroner, så siger de, ved du hvad? Så er det andet, hvor du får de 20 kroner. Ja, nu så er du, der du, ikke, en no Og du kan at du ikke du ikke at få noget anerkendelse, vel? Ej, du kan jamen. bare få de 20 kroner, du fuck af. Jamen det er også 20 kroner. Det er 20 kroner, men jeg tror det er den folk, de har svært ved, at hvis at du ikke gør din pris for din tjeneste klar i en valuta som penge, som er meget let at gøre op, så begynder det, så tror jeg, at folk de bliver sådan, hvad fuck vil han egentlig have for det her, ikke? Det er derfor, mm. folk de også tror, du er en skamer inde på højbjerggruppen. Mm. Det er fordi, sådan, hvad vil han i virkeligheden have ja. for at være min Der er også mange, der har skrevet og spurgt og det lyder rigtig godt, fordi jeg har bare tilbudt, at jeg gerne vil have en kop kaffe som tak, ikke? Så spørger de alligevel, jeg kan godt give kaffe og sådan noget, hvad skal du ellers have for det? Ja. Så folk spørger ja, om det der, ja. og det der, og det er reelt, og det er også rigtigt, jamen, jeg, jeg har, jeg har ikke noget konkret, sådan at, at det per kvadratmeter er det 25 kroner. Det har jeg ikke tænkt over. Men jeg forventer da, at der er nogen, som siger, det er jeg rigtig glad for, og, og du bor nede i Sarløsbakken, siger du, okay, men, men ved du hvad, jeg har faktisk en trailer, som du godt må låne. Eller, altså sådan, så, men hvorfor så er det så, lad... når du laver det opslag, hvorfor er det så ikke, du skriver, jeg forventer faktisk en tjeneste? Det er til... fordi, prøv lige, det vil være virkelig kompliceret at skrive i blogindlægget, eller i opslaget derinde, jeg vil gerne komme og gøre dig en tjeneste. Mm. Til gengæld, og så den her store forventning om den relation, som vi kommer til at have og være gensidigt forpligtet over for hinanden. Altså Når jeg giver dig en gave i forbindelse med din fødselsdag, øh, og den er pænt pakket ind, og det er måske bare en, en hasselnød eller et eller andet, ikke, som jeg har fundet, og så tænkte jeg på dig, så, så, øh, for, så forventer jeg, nogle ting af dig, som du godt er klar over, fordi du har nået en vis alder og har fået tilpas mange gaver og tilpas mange nederlag og skuffelser og sådan noget, til at du ved, hvad er den øh, passende respons til det. Hvis du ikke ved, hvorfor det lige præcis er en hasselmiddel, jeg giver dig, og du bare sådan, hvad er det her? Hvorfor? Så, så jeg har jeg en dårlig gavekig og så kræver der en lille fortælling mere med. Men det, der sker efter, at vi har givet gaven, øh, det er, at øh, vores relation er blevet tættere så kan jeg næste gang, øh, så kan jeg forvente, at du giver mig eller andet. Men jeg skal ikke, jeg skal ikke. pinedød forvente det. Ja. Den er bare ligesom, det er mere sandsynligt nu. Ja. Det er ligesom, når jeg ruller min telefonbog igennem her, hvor der ikke er nogen, der har ringet til mig i to år, ikke? og ruller jeg igennem og siger, hvem kan jeg egentlig få til at hjælpe mig med det her givende problem? Jeg har rigtig mange problemer, jeg gerne vil, ligesom du havde med podcasten, der den ikke blev uploadet. Jeg har tusind problemer, jeg har lyst til, at folk skulle løse for mig. Jeg ved bare ikke, hvem af mine relationer, som skylder mig noget nok til, at jeg godt må ringe til dem. Så i dag for eksempel, der, øh, der skrev jeg til en øh, pige, som er øh, sådan en, der laver sejl til skibe, og hun ved noget om symaskiner og sådan noget med at reparere sømmen i, i mit telt. Ikke? Øh, og, og, og jeg havde det bare dårligt, mens jeg skrev til hende, fordi for det første det der med, at jeg ved godt, at jeg bliver afvist nu, og den afvisning er højst sandsynlig, at hun ikke svarer, at hun bare tænker idiot. Mm. Hvorfor skriver du til mig, du her? Vi har ikke snakket sammen i flere år. Øhm, og det andet er, at øh, hun føler ikke, hun skylder mig noget, så hvorfor skulle hun svare? Ik? Så, så det, det er super ressourcefuldt at have folk, som man gør tjenester for, fordi på et eller andet punkt, så ligger der et eller andet inde i, i mennesket, det der reciprocitet, du snakker om, gensidig forpligtelse, øh, at øh, jeg, kan jeg fortjener faktisk folks hjælp. Jeg er så skide flink selv. Jeg river mit hjerte ud for at give folk en god oplevelse og hjælpe dem, om jeg kan det eller ej. Så øh, jeg regner også med, at nogen vil gøre noget for mig. Ja, men, du, men, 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 det er det. men, if, men jeg tror også, det er det, der, jeg synes, der er fejlen i din fortælling. Det er, at du siger, at du er så skide flink, men det er du jo ikke. Du er bare ligesom alle andre mand. Ja, du det, vil, bare det, det have, folk, også du også vil sagt. bare have folk, de river deres hjerte ud for dig, og du vil gerne rive dit hjerte ud for dig. Dem. Ja, og That's jo it. mere vi river hjertet, jo tættere kommer vi ja, på hinanden. Ja, jo tættere kommer vi på hinanden. Men, det gør, men altså, jeg tror, jeg tror bare, at hvis man... Jeg, jeg, føler faktisk nærmest, at der er noget uærligt over at gå ind på en gruppe og skrive. Jeg synes, det, er sådan, det minder mig sådan lidt om sådan noget, du ved, nogle gamle sådan, du ved, aristokratiske samfund, hvor de sådan, i toppen af adlen, så er de sådan, hmm, giv ham, du ved, giv ham uh, sådan, min bedste slave. Og så, sådan, du ved, har, man, så har man det i gang med at gøre kur til sådan en folk, og så, er det sådan, så bygger så man, man den på krogen. Så, har man så på krogen, så bygger man det game. Ikke? Det er sådan lidt, uh, du jo. ved, I'm making man up ja, for kan One day, en a day will come, en... where I might ask you for ja, a favor. Ikke? jeg har selv en oplevelse, af en øh, nabo, jeg engang havde, mm. som øh, prøvede at blive allieret med mig, fordi at så Han kunne vi hate på øh, dem på tredje sal, ja. som Røg has. Mm. Og så hun ville gerne have, at øh, vi vendte os imod dem. Og så kom hun sådan og gav os et magasin, eller en plade chokolade, eller et eller andet for ligesom og, og så kunne hun lige få vores øh, gunst, ikke? og så skyldte vi hende noget, nemlig at vi skulle melde dem for ryge has. Og det er bare så ondt, når man har... En, en, en uærlig uh, negativ intention med ens uh, positiv relationsknytning Ikke? Eh? Eller, det var virkelig højt, Ravne, det der. Jeg Sibber, når det er, at man giver en gave, så kan det godt være, at man kan indrømme, ja, selvfølgelig er der i gavegivning en forventning om et eller andet tilbage, men hvis jeg ikke udsiger det, hvis jeg ikke siger det højt til dig, så det er det ikke skamfuldt og amoralsk. Uh, og hvis jeg ikke endnu bedre, hvis jeg ikke engang selv tænker det, når jeg giver dig gaver. Men det gør du jo. Det er jo det, det, er det du siger. Det er det, du sidder og indrømmer her. Det er, at du siger, du går ind på os, siger, jeg skal bare have en kop kaffe. Men ikke en skid, du skal have en kop kaffe. Du skal have alt muligt andet, mand. Ja, jeg vil gerne have naboskab. Ja. Og jeg vil gerne være del af et team, ja. hvor vi pingponger ja. helt vildt godt. Ja. Og ingen af mine venner ringer til mig lige for tiden. Ja, men altså... Ja, ja. <laughs> og jeg tilbyder mig got you, man. Hjælp men altså sådan... Du ved, når du skriver ind i den der højbjerggruppe, hvorfor er det ikke bare, at du skriver, jeg forventer en tjeneste? Bare en tjeneste til, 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 tilbage, så vil kommentarsporet handle om, hvad det var. Ja. Så det er bedre. Nogle gange, der er det der, der hedder øh, tildækkede talehandlinger og utildækkede talehandlinger. Hmm. Hvis du for eksempel går i byen, og så møder du en, så siger du, øh, skal vi bolle? Ja. Så siger hun formentlig, Æh, nej, ja. hvor, hvorfor spørger du egentlig? om det her? Det er sjovt, at det du virker så, for piger Hvis for du, ja, ja, jo, det er rigtigt. Det studie har man lavet, ja. Ja, ikke at... Øh, Faktisk så vil drengen øh, i højere grad sige ja til bare bold en en, en en kop kaffe. Okay. Nå, men lige meget. Men jeg forstår, ja. Jamen, du har allerede skudt mit argument ned. Det, det jeg siger, det er, at man kan godt, man kan godt øh, sige noget lige ud. Øh, det kan man godt. Men så kommer det til at handle om, om, om det, du sagde der. Altså, hvis jeg nu siger, afslut nu det her interview. Okay. Mm, yeah. eller sådan i telefonen sagde til mig, jeg gider ikke snakke med dig længere, <laughs> ja, ja, ja. og så ligger på <laughs> ja. så kommer vores relation til at handle om det <laughs> ja. det er ligesom for åbentlyst sagt så når, så, når folk de sig med, sig jeg taler meget direkte, og det har jeg også gjort i det her interview jeg, har sagt, jeg vil gerne bare give folk en opgave, sige du skal gå ud og hoppe brand, og så er det sådan det er D øh, det er en form for ærlighed at tale direkte til hinanden, men det kommer også det ødelægger også øh, den der relationsopbyggelse fordi så, så kommer der ikke til at være det der spil, hvor vi bliver tættere på hinanden. Så, så kommer man til at afsløre nogle intentioner. Og, og det er ikke altid sort så jeg kan ikke sige til dig bare sådan, hvis, hvis jeg ser en pige, så kan jeg ikke bare sige, øh, bold med mig. Mm. Øh, fordi det er jo ikke kun det, det handler om. Øh, så det der med at tildække sine talehandlinger og gå hen og sige, jeg så, du stod alene henne i barn. Det kan godt være, at det er noget øh, slet snyd, det hele, ikke? Og du var ude på én ting. Ja, det er jeg. Nej, jeg, jeg er faktisk ude på rigtig mange ting, men, øh, men jeg er drevet af en ting primært, Altså, det bliver ja. meget kompliceret, hvis du skal til at være ærlig omkring, hej, jeg så derhen. jeg er på udsigt efter en mage, men det, som vi, der, vi nu kan snakke om, mm -hmm. det er, at det regner udenfor. Mm -hmm. Pff, altså, ja. du kan jo godt opfinde, det, det, det handler om at opfinde en, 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 en hel masse fortællinger, og som bringer en tættere på hinanden. Hvis det er, at vi kommer til at være for åbenlyse omkring ting, så kommer det til at handle om den ene ting. Ja. Så, og livet handler om mange ting. Mm. Og vores relationer handler om mange ting. Mm. Det er ikke, jeg er ikke kun venner med folk, fordi de skal gøre mig tjenester. Jeg er også venner med dem på grund af tillid. At, ja. at de føler, at der er nogen, der er der for dem. Og alle mulige mm. andre ø, over mm. Bæredygtighed. Vi står mm. sammen om bæredygtighed. Ja, ja, ja. Ø, eller andre fællesskaber. Ø, så selvom, altså, hvis jeg er helt ærlig omkring, at jeg gerne vil øh, have øh, mine naboer til at hjælpe mig med at sy mit telt, så det ikke... Altså, det ville være et mærkeligt opslag. Jeg kommer ja. og renser din fliser, til gengæld så håber jeg, at der er nogen, der, undrer, der har en symaskine. Det er sådan et opslag, som vil have en meget kort levetid mm. inde på nettet. Mm. Så nogle gange, så skal man ligesom gøre det lidt mere spændende. Ja, Så nu handler det om, at jeg gerne vil noget mere naboskab, og hvad betyder det så? Ikke? Ja, ja. Øh, og jeg vil gerne gøre det for en kop kaffe. Og du ved, det er ikke engang sikkert, at jeg får kaffe. Det kan være, for en cola. Mm. Det er underordnet. Det er den der, vi er gode er vi til. Gang. Når vi giver hinanden her gave, ja. så pingponger vi, og så, ja. og, så, og, så, og så håber jeg... Det er en døren, så at ja. sige. Så kan vi tage resten ja. derfra. Der. Eller noget. Ja. Man skal øh, bryde isen. Ikke? Mm. Og, og den bedste icebreaker, det er altså og hjælpe hinanden med noget mm. praktisk. Mm. Altså, det, det som, ja. som var fedt med Danmarks Byggefestival, det var, mm. at øh, man bare gik hen til hinanden og hjalp hinanden. I Norge der har de jo fuldstændig systematiseret det der, har jeg hørt fra flere. Altså sådan, den der tanke om tjenestydelser. Altså ja. at når man flytter til en by, så er der ligesom den her, det her system blandt, jeg tror både mænd og kvinder, jeg har kun hørt det sådan blandt mænd, du ved, at man øh, er til rådighed for andre i deres byggeprojekter. Altså, og sådan er det bare. Så hvis nogen skal bygge en carport, så møder alle mænd i byen op og hjælper personen med at bygge en carport med den implicite øh, forståelse, at når den næste gør, så møder du også selv op. Det er ret sygt, synes jeg, sådan, ja, det at, det, at det fungerer. ja. Det kan ja. godt være det et sted for dig. Ja, men det er, det er ret Det er, ret Jamen det, det er fedt, at det er systemiseret, der er garanteret en app til det og alt sådan noget. Ja, ja, altså, Men no. de, vi har de samme med. Hydroponisk elektricitet. <laughs> der sker også de der ting. Der, hvor jeg bor, der bor der rigtig mange gamle damer. Rigtig mange. Mm. Og det er sådan nogle, de er så gamle, at de står bare i køkkenvinduet og kigger ud mm. hele dagen lang. Mm. Så står de og holder øje med, hvad jeg laver nede på legepladsen, og hvor lang tid, og er det fra kl. 12 til 14, du var derude med din søn og sådan noget. De holder øje med det hele. Uh, og det er både skræmmende, men det, de har også hjulpet mig rigtig mange gange. sådan uh, de, de har ikke været oppe og bank på endnu og siger, at din søn er altså vågen og sidder og græder og sådan noget, for det har jeg jo babyalarm til. Men i det tilfælde, at uh, der ikke var mere strøm på babyalarmen, eller, eller at, vi, at der ikke var noget, der hedder en babyalarm, uh, så var det er jo netop et eksempel på sådan et fællesskab, hvor de gamle uh, de, uh, de træder til at hjælpe. Og hvorfor hjælper de så, Jasbjørn? Mm. Altså, har de en eller anden, så skal du også hjælpe mig med at bære fordi det, det, det deres... deres Øh, hvad kan man sige, mest eftertakte ressource, det er jo bare menneskekontakt. Det er fordi, de sidder der og koger lure i lejligheden ja. dagen lang. Det er jo bare det at få lov at snakke med andre mennesker. Det er jo gave nok i sig selv for dem. Ja, det, er desværre. Altså, jeg har ikke selv prøvet at være rigtig gammel. Mm. Men når det er, eller så jeg er jeg, bange ensom. for, ja, jeg er bange for, at det, jeg allerede klager over nu, nemlig at folk ikke ringer til mig og spørger, mm. om jeg kan hjælpe dem, og der er ikke nogen, der tilbyder mig at være med i et team eller noget som helst. det føler jeg, det er ensomhed, det der. Prøv ja, Forstå, når vi så bliver virkelig gamle, så er der Endnu færre, hmm. der har lyst til at snakke med os. Det kan være, du skal se en lille... Jeg tror ærligt til, at jeg godt kunne se dig i en lille landsby. Det tror jeg, du vil skrives rigtig godt i. Mm. Hvor en udvendt den... landsby. Ja, en udadvendt landsby, men en landsby, hvor, at, at der ligesom... hvor der var sådan en helt grundlæggende forståelse af, at vi kommer hinanden ved her, ja. og vi hjælper hinanden med ting. Det, kan... Det er faktisk... Øh... Altså, der findes de to slags uh, landsbysamfund, ikke? Der findes dem der, hvor der er sådan nogle små parcelhusagtige bebyggelser med en meget tæt klippet hæk, og alt er revet inde i deres øh, græsplæne, står helt skarp og sådan noget. og så har de havenisser og sådan noget. Jeg ved, du ved, hvad jeg snakker ja, om, fra ja. en type mennesker. Ja. Og så er der dem, hvor der står øh, traktor lige og et drivhus, der er gået stykker, og der vokser træer ud af, af deres øh, kvist på, på anden sal og sådan noget. De kunne godt bruge dig. <laughs> det, jeg vil hellere bo i en landsby, hvor, hvor det ligner Christiania, mm. øh, hvor alting er helt smadret, og det er garanteret nogle... Øh, nogle Øh, førtidspensionerede lastbilchauffører, øh, lastbilschauffør, der bor der, for dem tror jeg mere på vil have naboskab med mig end, øh, end dem der der har en øh, tæt tætklippet øh, græsplæne. Vi var da også lige være flytte, var I ikke? Uboen. Jeg leder aktivt efter øh, hus, men det er sådan i dag, at øh, hvis man man skal have øh, 12.500 i rådighedsbeløb for at må, må låne penge mm. overhovedet, og, og øh, for at have det, så skal man have to indkomster eller øh, en meget høj indkomst. Amen. Og nu lever vi så på én pædagogløn, og derfor må vi ikke øh, låne penge. Mm. Og, og det er selvom vi faktisk har sparet rigtig mange penge op øh, imellem os, så, så er der negativ rente, så den der opsparing den bliver mindre og værd, og øh, øh, vi må ikke låne penge til at få fast ejendom. Så det er, som om der er, sådan, der er noget strukturelt, der fastholder oh. os i den her skæbne. Ikke? Ja, ja, ja. Men omvendt, så respekterer jeg det virkelig. Jeg synes, det der det der, der tommelfingerregel, som bankerne siger, jamen, I må ikke låne nogen penge, fordi ja, sandsynligheden for, at I går konkurs, den er øh, mega høj, og det skal ikke ske for jer. Mm. Altså, sådan, de har jo ret i, at det, det er for at beskytte os, mm. men det gør sig bare at vi ikke kan komme videre. Og det er ligesom du siger, banken har ikke tillid til os, og det gør, at... Ja, det er så bare i en os, bil. der ikke... Ja, ja. Det er så godt nok ikke banken, der <laughs> Banken skal nok tjene penge, <laughs> ja. men vi kommer i hvert fald mm. ikke videre. Mm. Fuldstændig. Ja. Dude, jeg håber så fucking meget. Jeg, noget, jeg godt gad at se, bare sådan, du når, jeg, jeg når jeg sidder og forestiller mig, jeg, jeg håber på et eller andet plan, for jeg kunne jeg bare godt se for mig, ikke? at når du engang har fået ham her knejten sådan sikret der, hvor at hjernen ikke længere udvikler sig så meget, at man ligesom kan gøre, hvad man vil, ikke? Det er lige det ligesom afgørende fase, ikke? Her skal man være rimelig ordentlig. At så bliver du bare dumpet ned i et eller andet arbejdsplads, som er, du ved, du starter lavt, ikke? I hierarkiet. Men det er sådan en arbejdsplads med stort potentiale, ligesom dansk supermarked, ikke? Mm. hvor der er et hierarki, der ligesom faktisk strækker sig op til et sted, hvor man virkelig kan... Hvor jeg kan stå for du... deres madspil, øh, madspil og, ja, og eller... planindkøb. Ja, præcis. Jamen, altså, ja, altså præcis på den der måde. Fordi det, det tror jeg, jeg tror... Man kunne placere dig i fem år i Fretex, og fem år, og to, så er du butikschef, ikke? Og tre, så er du det der. Og fire er du det der. Og fem er du det der, mand. Det, jeg håber... Fordi jeg, jeg kan mærke, at du har den her, hvor du romantiserer og går rundt og fucking fejrer et eller andet motorvej. Drop det der pest, du. du bliver nødt til at komme ind i et sted, hvor du kan komme til at stige i graderne. Om ikke andet for, at du kan give dig og din familie en fremtid øh, med en indkomst, der er, du ved, værd at, tage, og, og ligesom at, at spise af. Ja, øh, men det lyder som om det, du siger, er, at jeg ikke har nogen aspirationer, og jeg har ikke nogen mål i mit liv, og at jeg ikke sigter højt nok. Det gør jeg, dybt. Okay. Jeg, jeg tror, jeg kan opfinde det digitale system, ja, det som rigtigt. kan redde menneskeheden. Dels så kan det øh, fortælle folk, hvad de har ressourcer, og det kan hjælpe store organisationer til at overvåge og planlægge deres indkøb sådan, at man undgår ressourcespil. Jeg vil lave menneskets redning. af det er sgu da skyde rigtig højt. Det er fucking Men jeg højt. er ydmyg samtidig, ikke. Ja. Jeg føler mig ikke bedre end andre, og, og, og når jeg gør, så skammer jeg mig over det. Og, og altså, jeg vil gerne. Øh, jeg vil gerne starte lavt. Men hvorfor er det så ekstremt, det der? Hvorfor skal det være så ekstremt? Hvorfor skal det være, enten skal, skal jeg redde verden, eller så skal jeg fejre en motorvej, mand? Hvorfor, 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 du ved, hvorfor ikke bare sige, ved du hvad, jeg er villas, jeg kan det her, jeg er fucking dygtig, jeg, og du er fucking dygtig, og du er fucking sindssyg, og du er fucking unik på så mange måder. Og i et eller andet, hvis nogen skulle fucking lave hypernet, så skulle det være dig. Men nogle gange kan jeg også bare tænke, du er drop nu det der pis, og så tager et arbejde, og gør det, du allerbedst til, og det er at arbejde som et svin. Og så fucking, du ved, tjene nogle fucking big dollars, mand. Ja. Yeah. Det var det der, som jeg nævnte tidligere, at folk de siger, hvorfor har du ikke gjort det ja. der? Ikke hvorfor, Men nu er jeg faktisk gennemgående. Jeg siger, gør det. Jeg, siger jeg... jeg giver dig en opgave, jeg siger, gør det i fremtiden. Nå, okay. Det er det, jeg siger. Jeg prøver ikke at sige, hvorfor du ikke har gjort Jeg siger, hvorfor ja. gør du det? Jeg, det? Det håber jeg på et eller andet måde. Der, jeg siger bare, der er en del af mig, der håber, at det er det, du kommer til at gøre du ved, når du engang er færdig med at finde her, ja. at så er det det, du gør, og ikke at du bliver ved med at arbejde videre på HypoNet, eller at du bliver gadefejret. Men det, det kan du regne med. Det kan det, jeg godt regne med. Det, det vil jeg love dig. Okay, ja. jeg, jeg skal nok komme ud af, det, af den gode situation, jeg er i nu, ja. <laughs> når omstændighederne er anderledes. Så ja. vil jeg gøre nogle andre ting, ja. øh, og være altid og... Øh, være arbejdsom og øh, sigte efter nye højder. Ja. Det, det, ja. Og jeg ved lige meget, hvad du gør, så kommer det også til at blive grineren og awesome og, og noget, man aldrig nogensinde har set komme. Jeg havde før mig heller ikke set komme, at det skulle være hjemmegående far, så jeg har givet op <laughs> Men altså, hvis der er andre hjemmegående fædre derude, <laughs> som, vil så, team. som vil være med i hjemmegående fædre team lidt ligesom mødrene, de her mødregrupper. Altså, vi, vi skal pingpongen op af hinanden og, og melde jer ind i hjemmegående fædre Facebook-gruppen. Jeg er derinde, og findes jeg har planlagt ja, Jeg har planlagt begivenheder derinde. grund til, at du ikke ved, at den findes, det er, fordi du ikke er hjemmegående far. Ja, det er rigtigt. Men altså, det er også svært at nå ud til, til dem, fordi hvor er det, de færdes henne? Altså, når jeg spørger på Facebook, er der nogle hjemmegående fædre derude, mm. som vil være med til at mødes? Så er det de hjemmegående mødre, der svarer, ja, ja. Det må der være masser af. <laughs> okay. Men er det en gruppe eksklusivt for hjemmegående, ja, forældre eller fædre? Jeg har lavet, jeg er med i alle Facebook-grupper, man kan være med i, mm. og alle dem, jeg ikke har kunnet finde dem har jeg oprettet selv. Okay. Jeg har også en uh, Facebook-gruppe, der hedder uh, Adapter og Opladere fordi du ved alle alle voksne mænd, de har en kasse, en IKEA kasse derhjemme fyldt med sådan 12 volt og 6 volt adapter fra fra det elektriske ting de har ejet gennem tiden, og så vil, yeah. vil de ikke smide den her ud, fordi yeah. den kan bruges stadigvæk. Yeah. Yeah. ikke? Og og jeg har en kasse, ligesom det der, og og jeg leder specifikt efter en 1,2 volts adapter til at oplade uh, nickel, uh, hvad hedder de, magnesium, uh, de der nikkelbatterier. batterier uh, men men ja, det er så sådan et brivetog som skal oplades. Ah. Så hvis der er nogen, der har det, så melder jeg ind i den her Facebook-gruppe, der hedder Oplader og Adapter. Altså, jeg tror aldrig, jeg har lavet podcast med så mange reklamer. konkrete <laughs> reklamer, og så mange forskellige andre reklamer. Det er ret fedt. Jeg skal også sælge min bil, jo. Ja. ja. Okay. Kom, hvis der er nogen, der lover at, at køre, ikke særlig meget, men langt nok til, at den her Starkels bil, som stadigvæk kan køre, at den får lov til at, at leve, og når, den ikke, når det ikke giver mening at reparere på den mere, så kasser den. Altså, gør det. Men den vil jeg gerne sælge. Den er nysynet. Den har kørt 280.000. Jeg har kun kørt 100 af dem. Ja, i tre år. Der har ikke kørt særlig meget i den. Hmm. Og den kører, den kører strål, ikke? Den Den, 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 bommer, den, den bommer. Det er ligesom en traktor. Ja, ja. ja. den er lækkert. Og ja. den kan trække altså, til festivalen øh, alt det materiale, som jeg har været ude og hente ved teknisk skole. Og alle de alle de materialer, som folk har bygget af, dem har jeg jo hentet gratis. opcycling du ved. Hmm. Det er bæredygtighed det er. Hmm. Ja. Boom. Jamen, uh, vi os, uh, jeg tror bare, at jeg vil sige uh, tusind tak, mand, fordi at du gad at være med her, så afslutter vi det her interview på, på en note om, at du måske får solgt din bil. Ja, det er fedt. Jeg gider tak. heller ikke snakke med dig mere. Nå, jamen, jeg vil gerne snakke med dig, men bare, nu, skal vi, nu kommer vi til det rigtige. Ja, ja. Ja. Ikke? Ja. Men uh, ja, det er det var lækkert at snakke med dig, mand. Jeg tak. håber, jeg glæder mig til at, jeg tror, at folk vil få rigtig meget ud af at høre, høre din stemme.